Hej og velkommen tilbage til OKC Podcast! Andet afsnit i sæsonen nu, Busse. Andet afsnit, og måske det vigtigste afsnit. Det er i hvert fald, jo... vi starter i hvert fald med en banger. Ja, det er jo det største det her. Det er jo, nu vi skal vise, hvor fucking vanvittig meget viden vi har om den scene her. Eller mangel på. Eller mangel på viden, eller hvor vi er til at predict noget som helst. Mm. Ja, præcis. Vi kører jo altid vores spil, som vi plejer at snakke med på, hvor vi har watch-spillere, og vi har predictions, og rapper lidt op, når sæsonen er slut, og ser, hvordan er det egentlig gået. Og det plejer aldrig helt at være gået særlig godt. Det plejer aldrig at være gået helt særlig godt. Den her gang har jeg valgt lige at bruge lidt ekstra tid på at kigge grupperne igennem, så nu må vi se, om det giver noget som helst, men altså... Og det har jeg jo ikke. Det har du ikke. Nej. jeg synes sgu, det er svært, fordi at, altså, du, så kan de lave... roster changes i transfer, der ændrer et lineup fuldstændig. Men vi holder jo stadigvæk fast på de originale predictions, og sådan, det gør det bare mega svært. Og så ved jeg ikke, altså Broken, gider vi overhovedet sætte en disclaimer ind? Altså, skal folk ikke bare have lov til at blive sure, hvis de har lyst? Jo, I må blive sure, hvis I vil. Altså, vi ved ikke noget om alle spillere overhovedet. Vi ved noget om dem vi kender. Og så, hvis man ikke har en Twitter-profil, så kan man lige så godt allerede sige, at I bliver sikkert predicted lavt. Altså... Jeg synes efterhånden, at vi begynder at kende dem, som vi ikke kendte tidligere også. Altså, vi husker jo lidt folk fra tidligere også, selvom de ikke har haft en Twitter og sådan noget. Så bliver det bedre og bedre, synes jeg. Altså, hver sæson, der kan vi lidt mere til næste sæson. Så jeg tænker, på et eller andet tidspunkt, så når vi sådan et niveau, hvor vi bare har styr på alle. Men alligevel, så kan holdet jo skuff, og holdet kan lave om, og der kan ske en masse ting. Lige præcis. Vi kan lave en kort disclaimer, at vi regner med, at det her det kommer til at gå udelukkende på at kigge på alle hold igennem, fra 1. til 4. div. Og hvis vi har tid til det, tager vi One Swords den her gang, ellers så bliver det næste episode, så der må I også virkelig lige huske at lytte med. 5. div bliver også næste episode, fordi at der mangler simpelthen alt for mange hold. Vi sidder hver det torsdag. Vi troede, der var Russell nok i går, men det laver Lukas lige en fin disclaimer, at det var der overhovedet ikke. Så, så vi venter i spænding stadigvæk på, at alle hold bliver udgivet, men de fleste er kommet på, ligesom vi bedte jer om. Så det er fedt. Præcis. De skal, ja, det er vigtigt. Ikke så meget DOS 2, hvad hedder det, deadline, men OKC podcast deadline. OKC deadline. Præcis. Men altså, vi har da rent faktisk, det er der første gang, vi er ude og sige, det er det her tidspunkt, vi gør det-agtigt. Så, ja, jeg synes også, altså, og vi var i fin tid, og altså, der er ikke nogen undskyldninger for folk her. Altså, de kunne godt have noget for deres roster ind, hvis de ville med i OKC podcast. Og hvis jeg lige må sige noget, altså hvor ringe er det ikke, at man har haft 2 måneder til at gøre det her, og så er man så sent ude. Aha. Altså det er fandme, hold kæft mand, what the fuck. Ja, det er sgu lidt nederen. Ja. Og vi har jo også prøvet på lige at søge nogle af dem frem på Twitter, det er også en udfordring i sig selv, så af den grund, så er vi lidt på den med nogle hold jo. Ja, men der, jeg har sendt teacher spreadsheet til dig, ikke? Og der, vi har noget gossip og noget, så vi har lidt at gå ud fra. Men, Jeg har lidt at gå ud fra. Det er rigtigt. Ja. Skal vi ikke bare hoppe i gang, Puse, og sige velkommen til. Vi håber, I gider at like og subscribe til YouTube-kanalen. Hvis I er med på Spotify, giv os 5 stjerner. Alt det der. Fucking vigtigt. Det her, det er jo, altså, jeg var sådan... Altså, kan jeg vide, om man i fremtiden skulle tage noget for at blive nøjagtigt det her afsnit, fordi der er mange, der bare kommer ind, abuser free content, og alle kommer tilbage. Ej, jeg ved det ikke. Det må vi. Ellers så kan man bare finde en sponsor. Hvad bedre til at finde en sponsor til det her afsnit her? Nå, det kan vi lige tænke over på. Det er, hvad det er jo. Altså, vi hygger alligevel, uanset om I kommer igen eller ej. Altså, de fleste af jer gør heldigvis, at vi får god feedback, så det er altid noget. Og nu skal vi få rigtig god feedback, for vi skal snakke i de højeste divisioner. Den højeste division, vi har med, som altid er første div. Og det er der, vi er tit på dyb vand. Sidste sæson, kan jeg huske, det gik fuldstændig forfærdeligt for os. Så, det gjorde det. Så skal vi ikke bare tage holdene fra den anden af? Jo, det synes jeg, vi skal. Hvis vi starter med de hold, der er med, så er det Catchy, Esport Harde, Falcons, Fluke Esport, Kroniland Main, Magnitude, Prezi Rising, Sea, Sassy Academy og XI Nordcom. Gode hold. Jeg synes, det her det er en mega strong gruppe, især i forhold til den anden, men det kommer vi til. Hvis vi skal hurtigt sige, så startede vi jo podcasten for et år siden, og nogle af de hold her, som Fluke Esport og Esport Harde, var jo tredje div hold dengang, og kunne nok ikke drømme om at komme i første division på det tidspunkt, for hvad er det, 2-3 sæsoner siden? Ja, ish, ja. Men nu er de her jo,
Så det er ret sjovt. Det er mega fedt. Altså en ork og måske også lidt et lineup, der har været stok heroppe for evigt, er måske netop det, vi kigger på. Ja, catchy. De var jo i første anden de jo sidste sæson, da de rykker ned med Falcons-holdet. Der hørte de ikke hjemme. Der hørte de ikke hjemme. De kom direkte op igen. Det er jo Grumpy Monk, Borsti, Friteo, skal jeg sige det sådan? Det ved jeg ikke. Friteo, jeg ved det ikke. Jeg synes, det er fedt, bare wing-navnene, det er ekstra content. Ja, og det har jeg altid været god til. Frikafisken. En. Og så Fuskeren. Ja, det ja. Er jo et velkendt, sindssygt godt lineup med erfaring, ja. Ikke? Helt sikkert, og har de ikke spillet sammen for evigt, dem her? Altså, det er vel de samme gutter, som bare har for to sæsoner siden. Altså. De har spillet sammen for evigt, og et hold, jeg helt klart ser i toppen også. Altså, de har spillet sammen for evigt, ja. Og de skal også ligge derop, tænker jeg. De skal i hvert fald ikke skuffe de så meget, som det rykket ned. Det var ærgerligt. Ja. De har fået en coach DP på coach. Raider. Det må vi se. Han hedder jo coach, så det kommer til at være en god coach. Ja. Ja, lad os gå videre til Sport Harte her, og der kommer også nogle navne og nogle spillere, vi kender. Vi har bare Søren, Whitewater, Pev, Norup, jeg ved ikke, hvordan jeg udtaler hans navn, men ja, og Vendelbo. Ja, hvad er dine tanker om det her line-up her? Jamen, et hold, der også spillede anden, de jo ikke også, var det, er de rykket op? Det er de vist. Udmærket line-up. Om de kan følge helt med til toppen af første div? Nej, men altså, rykker de ned, det er jeg ikke sikker på. Det undrer mig faktisk lidt, at de kom op, fordi da de spillede med Nate, der tabte de da BO3 mod Ubuntu, eller sådan noget. De tabte en eller anden BO3 mod et eller andet hold, de ikke skulle have tabt til. Det ved jeg ikke. Ubuntu er i hvert fald ikke herop, så altså. Nej, okay, det kan godt være, at jeg tager fejl. Anyways, jeg synes, det her lineup her er 9 ud af 10 gange, super strong, mega meget erfaring også, de har spillet sammen i 100 år. Ja. Lidt et lineup, jeg synes, der har det med at snuble på målstregen. Altså, det er som, det går bare galt for dem nogle gange, og jeg aner simpelthen ikke, hvorfor. Og det er lige den der inconsistent del der gør, at jeg heller ikke har dem i toppen. Men altså, det er et stærkt lineup, det der. Ja, helt sikkert. Hvis vi går videre til Falcons, så har vi nogle lidt nyere drenge, vil jeg sige. Der er ikke så mange af dem her, der vi sådan kender. Nyt lineup. Det er OJ, Keller, Rollo, Debris og Kaspara. Ja. Og altså, congrats til Keller, der pensionerede sig selv. Det ved jeg ikke. Tog en break i hvert fald i anden div for Luxeria sidste sæson. Lidt pludseligt med et projekt, han selv havde lavet det hele. Ja. Og nu er han her. Ja. Elsker Keller, synes han er dygtig, men det kom lidt bag på mig. Ja, ikke umiddelbart en første livsspiller, hvis jeg må være så fræk. umiddelbart et lineup, jeg er sindssygt imponeret af. Ikke et første livhold i min altså, bog heller. Men altså, mega strong anden livhold. Ikke et super strong første livhold. Er mit take. Men til gengæld, Rollo skjorte, den er fandme. Han bliver husket. Altså, jo, og jeg vil også sige, hvis du møder de fem drenge her i byen, så ved du, der bliver scoret. Altså, de lapper. Så snakker vi første div. Eller? Så snakker vi første div. Sæt, mand. Nej, men jeg er helt enig med dig. Jeg tror heller ikke, det er ikke et tophold, og de skal kæmpe om overlevelse. Det skal de, ja. Flugge Esport, Folkehelden, Tricky, Gilborg, Kongo og Doku. Og Kogana har jo lavet sit navn om til Kongo bare nu. Så ved I det. Giver det plus rating? Det ved jeg ikke. Bliver han ikke kaldt Kongo alligevel, så det er vel jo, det, han det tænker. At, og jeg tror også, at der var snak om, at Folkehen også ville ændre hans navn, så han bare hed Folke. Giver mening. Det er jo et godt hold, Flugi. De har lavet nogle udskiftninger til det bedre, har de jo helt sikkert selv vurderet. Jeg er ked af at se Bukavos væk fra det hold her, men men holdet er jo godt, altså. Jamen, det er et rigtig stærkt hold. Det synes jeg har dem faktisk helt oppe i toppen. Jeg undervurderede dem sidste sæson med et nok umiddelbart dårligere lineup. De klarede sig mega godt over forventninger. Nu har de et bedre lineup, og altså med en spiller som Konguaner, jeg virkelig rater højt. Altså så, ja. Ja, men jeg tror også desværre lidt, at Konguaner skal hive skibet nogle gange. Altså han skal være klart deres bedste spiller. Ja.
jeg ser ikke helt, at jeg ser dem tabe til nogle hold, der på papiret er dårligere end dem flere gange. Altså, så toppen på dem, nej, det er det måske ikke, men deroppe af, det kunne det godt blive. Det må jeg se. Der er vi lidt uenige. Det bliver spændende. Ja, jeg sover ikke på dem længere, bro. Det kan jeg prøve. Nej, det kan jeg se, og det kan godt være, at jeg stadigvæk tænker, åh, de skal ned, det er flugi, ja. Eller et eller andet. Altså, men det er... Jeg føler, jeg er fair. Nu må vi se. Kronjyllands mainhold. Faith, J-Hook, Avu, Emilio og Jais. Jais, tror jeg. Jais. Ja. Ja. Et hold fra andet liv. Rykket op. J-Hook, Emilio, sygt undervurderede spillere, synes jeg. Jeg synes, de er grindet, og jamen, de hører til i første div i min bog. Altså, men vi må se, hvordan det går. Altså, jeg tror, det her, det tror jeg, man kan sige, uden at støde nogen, at det er nok af det hold, der spiller allermest. Altså, så de er ikke på 1-1, så er der klart dygtigere spillere og dygtigere hold i første div. Men bare fordi de, du ved, er så dedikeret og spiller så meget, så har jeg dem til at overleve i første div. Men det er også kun fordi, de spiller så meget. Jeg synes, på papiret, så er der mange andre mere erfarne og... Hvad skal man sige? Ja, dygtigere spillere faktisk, to be honest, i første div, men de her drenge, de vil det bare super gerne, og om meget få sæsoner, så er de helt klart med i toppen, fordi de spiller så meget. Jeg tror, de ved, hvad de laver. Jeg tror heller ikke, at de kommer til at rykke ned lige, men bare det virker som et godt hold, det her. Det synes jeg helt sikkert. Jeg skal videre til Magnitude, som har Dirty, Speedy, Essen, Sly og Smokey. Et helt hold, jeg tror, jeg kan udtale. NTS'en siger, at han skal hedde Sen i stedet for, men altså... SS'en. SS'en, ja. Er det ikke flere spillere fra det gamle XG-hold? Hvad hedder de? Hed de Sponsor World? Det tror jeg. Det ved jeg ikke. Måske. Et godt hold. Det er de, jeg har været første spiller forever. Det føler jeg også, at de har. Det er nogle efterskolespillere også. Synes du, det er klart? Ja, jeg synes, det er nej. Jeg er ikke umiddelbart imponeret, og jeg tror, at de rykker ned. Altså, jeg er ikke umiddelbart super imponeret. Jeg må sige, jeg synes, altså... hvor meget ude med riven skal man være? det her, det er bare min holdning. Jeg synes, lad os få nogle... Jeg får nogle flere holdninger på bordet, og det er, at jeg synes, at Dirty og Speedy og Essen kan godt følge med, men jeg tænker, at de to sidste, især Sly, får det rigtig, rigtig svært. Sly får en udfordring. Jeg kender ikke Smokey, men jeg tror, Smokey er fint nok. Jeg giver dig ret i, at Sly bliver testet. Men jeg tror godt, at Essen, Dirty og Speedy alene er nok til, at de i hvert fald ikke rykker direkte ned. Okay. Jamen, altså, Dirty og Speedy er heller ikke toppen af poppen i første div. Vel? Og Essen klarede det okay sammen med Wessex og Co., men det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, at vi er... Ja, jeg håber de spiller meget. Jeg er ikke super godt, det er jeg nødt til at sige. Lad os gå videre til Prezi Rising, inden vi skyder selv i foden. Og det er Tau Yo-Yo. Det var vel ham, der hedder Taumann. Skies, Equip, Griller og Becky. Og det her, i min bogpose, så er det her et godt hold. Det her er et rigtig godt hold. Alle skal passe på. Ja. Det er et første hold. Jeg tror, de bliver etter. Og altså, jeg synes bare, det er fedt at se Taumann heroppe. Han har jo bare lagt vanvittig rating. Jeg synes nærmest, at man så ham starte i 4. div eller 3. div eller sådan noget. Ja, det tror jeg også, man gør i 3. div eller sådan noget. Bare grindet sig op. Ja, og klarede det vanvittig godt. Ja. Helt sikkert. Og der er flere spillere. Så har vi en Equip, som kommer fra ligaen lige før. Griller har også spillet på store bedre hold end det her. Altså, og har også meget erfaring med sig. Jeg synes, Becky har vist flere gange, at han hører til op i de højeste divisioner, så altså, jeg ser ikke noget dårligt ved det her hold. Jeg tænker også, at det er nok et eller andet. Becky kan jeg også huske i 4. div. Han var kraftedeme god dengang også. ja, jeg har spillet med KMG eSport, det kan jeg så også noget. Ja. Det er bare et pissegodt hold, og direkte oprykker, tænker jeg. Ja. Helt sikkert. Seer, Vias, Block, Sensei, Borg, og Gypsy. Nu har jeg jo alligevel kigget lidt på CR, eftersom at Snyder jo skriver med os af til. Og jeg er lidt forvirret over, at alle de spillere og alle de udskiftninger, de har lavet her i sidste sekund, har det været noget som helst med det her hold at gøre? Det tror jeg.
Altså, der er virkelig blevet lavet sådan, ja. Det tror jeg, men nu skal jeg passe på med at få mig til at lyde. Jeg ved det ikke. Ekspert. Block til gengæld. Altså, prøv at se nogle guns. Altså, det er alligevel. Han prøver også lidt, hva'? Jo. Altså, jeg tror, de alle tre, der er billeder af, de kan da godt slå dig meget, i viden. Han laver meget biceps-trækket, og han troede, er meget lille i forhold til, fordi han laver sådan et eller andet kamera. Ja. Han har lige trukket hovedet tilbage, så hans krop ser lidt for stor ud. Ja, det ser sgu vildt. Utroligt, at Lukas han godkender den der, faktisk. Det er sådan, det virker ikke til at helt være efter bogen. Men, jeg tror, det er et gammelt billede, det der. Det er nok gammelt. Ældre. Jeg har aldrig rigtig rated seerholdene højt, og det har vist sig at være rigtigt. Så jeg kommer heller ikke til at rate... jamen altså, nu er det bare for fuldstændig ærligt. Jeg håber også, at seere, de selv kan se, hvor jeg kommer fra, når jeg siger, at jeg rater ikke det her hold særlig højt. Og jeg tror, at de kommer til at kæmpe ned i bunden. Altså, i forhold til så dårlig en sæson, begge seerhold havde sidste sæson, hvor de lige ved at miste begge første divholdene, så synes jeg heller ikke, det er en særlig god redemption. Jeg synes ikke, de har et hold, der tilbyder sådan super kvalitet. Der er ikke nogen spillere, jeg tænker her, okay, ham her er ret vild. Altså. Hvis jeg må sige noget til Seer, og så synes jeg lidt, at Seer mangler altså innovation og tør sats, og altså kører lidt med nogle unge spillere også. Altså, hvis de havde fanget en... Altså, det ligger bare ikke til Seer at fange sådan en spiller som Taumann eller sådan noget, eller hvad hedder det, Mango, der blev samlet op fra Masonic og sådan noget. Altså, det er som om, at man holder sig bare lidt til dem, man kender-agtigt, og så må det være fint nok-agtigt. Jeg ved det ikke. Yes. Men hvis vi skal lidt efter det der, så havde de jo Langeshold med Tricky var der på os, og der var flere unge spillere på, og de spurgte jo. Ja, det er en god pointe. Jeg tror bare, at jeg har haft det lidt svært. Jeg tror ikke, at de hold, de får lavet, har kemien. Altså... og måske heller ikke tiden til at lægge de timer i, som der skal til, før du spiller i top første div. Men der er simpelthen modbeviser os, og lad os have videre til Sassi Academy, som ikke har nogen spiller på endnu. Men vi har jo en lille idé, har vi. Vi har en lille idé, og der er jo heller ikke nogen, der ikke ved, at Klino og Gubio i hvert fald stadigvæk er på det hold her. Ja. Så langt, så godt. Ja. Sassi til gengæld. Meget kan man sige om Sassi, men jeg synes faktisk, de er pis gode til at finde spillere og lineups. Ja. Og det er trist, fordi det gamle med siden på osv., Sassi Academy, det er ærgerligt, de skulle være under Sassi i bandet, fordi det var fandme et vildt hold. Det var altså, det. De spillede god CS, og det smadrede anden div, var godt med i første div. Nu er det så gået i opløsning, og vi har to spillere tilbage. Og jeg tror også, det er et fint hold, desværre, de får sig ind. Ja. Ja, det tror jeg også. Ud fra rygterne, dog, så tror jeg stadigvæk, at I får det relativt svært i første div. Så ud fra rygterne med de spillere, så kommer jeg til at placere dem relativt langt nede, faktisk. Og skal kæmpe lidt om at overleve, faktisk. Okay. Jeg begynder at være svært, fordi jeg ikke rus nogen så meget endnu. Nej. Det sidste hold, vi har med, det er XI Nordcom, Kralle J, Fuse, Vessex, Bøj og H-Monster. Min første tankepose er, at det her det er faktisk et ret godt hold. Jeg ved ikke, om de prækker den her gang, fordi det havde Vessex hold sidste sæson lidt problemer med, det skete ikke rigtigt. Men jeg tror, at det her det kommer til at være et af de bedre hold i første div. Ja, det tror jeg også. Jeg har dem også okay placeret i tabellen. Vessex siger, at det er et mega, mega fucking godt lineup, og han tror, at de bare kommer til at klare det altså sindssygt godt. Så han har mega meget tillid til, hvor det lidt var en anden historie med det gamle XI-hold, hvor de ikke fik scrimmet og sådan noget, som du siger. Så han har høje forventninger, og hvis, så må der være noget at snakke. Ja, hvis Vessex er positiv, så er jeg også, fordi at, han ved, hvad han snakker om. Det er ikke hver dag, han er det, heller. Nej, han er meget ærlig tit. Det er også sjovt at se Bøje for første gang sådan uden skrubføler, siden de har spillet i, var det Rød Have for 50 år siden. Men en dygtig spiller, Kralle J, ser jeg også som dygtig. Jeg kender ikke de to sidste, men altså, Vessex er også bare manden. Så det her, det bliver sgu nok et godt hold. Det tror jeg også. Helt sikkert. Så skal vi ikke bare gå ind og se, hvor ligger vi dem henne i første divpose? Jo, lad os gøre det. Skal vi gøre sådan, så at enten
Altså, jeg kan gå først i den her, og så går du først i næste. Altså, ja. MDU A, og så går du først i... Altså, sådan så vi... Så vi ja. Skiftes lidt. Ja. Ja, lad os gøre det. Jeg har, hvad jeg føler, er en okay, sikker førsteplads i Prezi Rising. Den går jeg med første. Ja, og den har jeg også på min førsteplads. Jeg tænker, det er det bedste hold. Cool. Så tror jeg på erfaringen. Lidt alderdommen. Jeg tror ja. På, at vi skal se en... Catchy på anden plads. Catchy på anden plads. Ja, det er måske lidt ambitiøst. Ja, jeg har ikke sin ordkom på den anden plads. Oj, du har dem højt op. Okay. Okay, okay, okay. Ja, det er sgu et godt hold. Ja. Og nu dropper jeg bomben. Jeg er færdig med at undervurdere. Fluky e-sport, de får en tredje plads. Ej, det gør de ikke. Ja. Fluky e-sport på en tredje plads simpelthen. Catchy, jeg skal lige... Men det er fordi... Jeg har også sådan en lille tendens til at godt kunne overveje, at Sassy ender sikkert derop. Altså, de ved fandme, hvad de er i gang i. Men ja, hvem fuck skal jeg... vi må ikke bande en pose, det er jeg så ked af. Må vi da? Det er da vores podcast. Nej, det må vi selvfølgelig godt. Jeg tror, at for ikke at gå for langt fra dig, så tager jeg sgu bare og siger, at de gode gamle Catchy kommer til at være en tredje plads for mig. Ja, tak, ja tak. Ja, så min fjerde plads, den går til... E-sport har det. Arla E-sport, undskyld. Arla E-sport. fjerde pladsen for mig må blive Sassy Academy. Ja. Lige under. Det tror jeg. Ja, der er vi ret uenige med. Det er kun spændende. Det er kun spændende. Det er kun spændende. Vi er ret uenige lige nu. Det er vi. Ja, jeg har XI Nordcom ned på en femte plads. Ja, og der placerer jeg Floki e-sport. Mhm. Sjette plads, det må blive til grindholdet Kronjylland, men. Og det er også min sjette plads. Den tror jeg er okay sikker. Så har vi en syvende plads, og den giver jeg til Falcons. Og jeg det er giver... måske lidt højt sat. Ja, det tror jeg måske også. Jeg giver den til Sport Harde. Ja. Nej, jeg laver lige et last minute. Jeg bytter Sashi Academy og Falcons rundt, så det hedder Sashi 7. Falcons 8. pladsen. Ja. Og min 8. plads, den må blive til Seer. Ja, det bliver min 9. plads, Seer. Ja, og min 9. plads må blive Falcons. Ja, og Magnitude på 10'eren. Ja, og det er vi enige om. Spændende. Spændende, første div. Meget uenighed, hvilket ja. Meget mere end vi plejer også, vil jeg sige. Gør det noget? Det gør ingenting. Det er også sjovt. Altså, jeg håber, at du har gjort god research, så det er mig, der kommer til at se dum ud, fordi ellers så bliver det lidt underligt, det her. Altså, jeg har, ja, som sagt, jeg har prøvet at gøre mig lige et ekstra tanke eller to om det, og nu må vi se, om det overhovedet batter noget som helst. Men det skal jo ikke, det skal jo ikke gøre dig biased, broken. Jeg synes, det er lidt, at du holder fast på... du plejer ja, faktisk generelt altså... at være en tand bedre end mig, vil jeg sige. Ja, ja det er faktisk rigtigt nok. Jeg plejer at være bedre, og jeg ved ikke, om jeg allerede nu sidder og fortryder, at du tror så meget på det der gamle catchy-hold, at jeg har været med til at lægge dem i min top 3. Du må gerne lave om. Ah, jeg holder på den, men det er, okay. Det er fandme mærkeligt af mig, faktisk. Okay. Det er ikke, Jamen, du plejer at gøre det bedre end mig, så det... Ja, nu må vi se. Lad os hoppe til anden divpose. Lad os gøre det. Og anden division A, den består af CPH eSport, eSport Harde Omega, Floki Helheim, Future Gaming, GoGo, Hyperion, Multihunters, Seer Esportal, XI Esportal og Ølgod Efterskole. Ja, og det er en virkelig god gruppe, det her. Og, det er en virkelig god gruppe. Jeg synes, at den er ikke bare lidt, men meget bedre end anden div B. Altså det er som om, at alle de... Kan du se trollhold her? Det er som om alle de seriøse hold, de er kommet ind i samme gruppe her. Ja. Så bare vent, til du ser næste. Altså det... ja... Det er alle de store, nu kalder jeg dem orks også, fordi jeg føler, altså, at man både ser Harde, Floki, Multihunters, Seer og XI i samme gruppe, siger også bare lidt om, at man har 5 tryhard orks i samme anden division. Ja.
Ja. Og måske kan CBH egentlig også tælles med efterhånden. De har fået mange flere hold, jeg lige nævnt. Hvis vi starter fra CBH, så har vi Vitus, Pat, Shadow Eagle, Nøjke og Lange. Skal jeg høre, at de tager ind, jeg roaster dem. Jeg roaster dem også. Jeg synes ikke, det er et godt hold. Jeg synes, at i den her gruppe skal de være heldige, hvis de overlever. Og det er hårdt, fordi jeg synes, at Shadow Eagle er en af de dygtigste individuelle spillere, jeg lige kan komme op på. Altså lige kan nævne i anden div ned, sådan i hovedet. Lange stil har været god for nogle hold, dårlig for andre hold. Jeg synes ikke, Visus er klar til at spille anden div overhovedet. De to sidste er lidt... Jo, jeg har set Nøjke før, men lidt nogle no-namer stadigvæk i min bog. Og at de har fået et andet div spot, synes jeg var Gavmild og Lukas. I tredje div havde set dem som et godt hold. Ja, enig. I anden div, det ved jeg ikke helt, det her. Men det kan også være, at Lange handler noget i armet. Det ved man sgu aldrig. Altså, hvis vi rykker over på sidste to lige pludselig, så tror jeg, at Lange er en af dem, der kommer til grind mest. Og det kan godt give dem en fordel. Ja, meget enig. Jeg har ikke... Jeg er meget enig i de ting, du siger. Ikke super meget at tilføje. Altså... Shadow Eagle havde jo også bare en rough sæson i anden, det er jo sidste, ja. Så selvom vi siger, at han har niveauet, så ved jeg ikke, om han bliver nervøs, eller hvad det er, der lige foregår, men jeg synes, umiddelbart synes jeg helt klart, at det var en fejl fra vores kære ven Lange, at lade det der lineup starte i anden div. Jeg synes helt klart, at man skulle starte i tredje. Han er sikker på, at de kommer i, hvad er det, top 4, top 5, så han er meget, meget uenig. Det bliver rigtig spændende at følge, fordi mig er det klart en sidste plads, hvis jeg skal hele det. Ja. Lad os komme videre til Esport. Har du Omega, Vigo, Tasker, Tupsi, Stesso og Cozy. De har lavet lidt udskiftninger der Omega-hold, men de var på... Var det ikke andenpladsen sidste sæson? Så, det er kun Cozy, der er blevet lavet om her. Er ret sikker på. Ellers er det nøjagtigt samme lineup. Det er enten nøjagtigt samme, eller så er det kun Cozy. Og okay. Det var lineup, vi undervurderede. Ja, helt vildt. Sidst, og det er jeg meget færdig med. de er fandme gode, de gutter her. Altså, åbenbart. Ja, de ved, hvad de laver, og jeg tænker også, at det bliver et af contenderne for at være helt i toppen. Ja, enig. Helt sikkert. No Namers. Fugge Elheim. Men dygtig. No Namers, men dygtig, ja. her har vi Mini, Bukaos, Niflux, Kalle og Molo 11. Førsteholdet, eller førstepladsen, spørgsmålstegn. Spørgsmålstegn, nej. Nej. Det her er ikke... Det, for det første så... Og det kan jeg godt tillade mig at sige. Jeg får sikkert noget hate, og der har helt sikkert været nogle ting bag. Jeg synes, at Bukaos er alt for flink, når han beslutter sig for at tage til anden div med Floki igen. Når han lige er blevet kicket fra det mainhold, af ingen årsag i mit hoved, altså han har gjort det godt i ligaen, jeg er sikker på, at han har været fin til Prex. De har bare tænkt, konkurrenter er det bedre valg og taget ham ind, og det har bare været på bekostning af Bukaos, og så synes jeg ikke som Bukaos, at man bare skal sige, nå okay, så finder jeg bare et andet flugihold at spille på. Altså fandme nej, jeg havde været færdig med den ork, altså. Det er svært, right, fordi hvis ikke han havde bedre alternativer, altså hvad så? Så havde jeg taget noget andet. Så havde jeg taget det tredje divhuller. Altså, jeg var ikke blevet et sekund i Floki. Jeg synes, det var lortig behandling af en person, der har været der for dem så lang tid. Ja, så hvis jeg skal lege Jerrons advokat, right, så ved vi ikke, hvad der er sket behind the scenes, så det kan være, at han har fået en rigtig fin formel undskyldning, og nu skal du høre, bla bla bla. Vi vil rigtig gerne tilbyde dig noget. Jamen, jeg ved det ikke, men jeg kan godt se, hvor du kommer fra. Uden at gå for meget i dybden med ting, vi ikke ved super meget om, altså andet end, ja, jeg synes, at jeg er der meget tilbøjelig til at give dig ret. I forhold til det her lineup her, så synes jeg, at det er et lineup med sindssygt meget firepower. Jeg tror, at er det Niflux, der kalder måske, eller er det Book, der kalder? Det er altså, vel Niflux, der kalder. Ja, altså shit, der er meget firepower her. Så er det måske Book på en lille support, tror jeg, men resten, de skal bare ud og svinge. Og det er derfor, jeg har dem på til etter, fordi at jeg er i tvivl om... Det er en etter for dig. Ja, det er en etter for mig. Nej. Det er jeg slet ikke. Det bliver spændende, det her, Broken. Det er godt. Det bliver spændende, det kan godt se. Det er fedt. Altså, jeg er i tvivl om, altså sådan rent socialt, om det er et lineup, Book han passer ind på. Men, Det er godt, du siger det der, fordi det vil være præcis det samme, jeg siger. Jeg tror ikke, kemien er der overhovedet på det hold her. Jeg tror, det er fem spillere, der er kommet
sammen lige sent nok. Jeg tror, at firepoweren er der 100%. Netflix måde at spille CS på er rigtig god. Jeg tror, at Kalle på Chaos får en god sæson. Men det er ikke nok til at vinde over de hold, de skal slå her. Altså, der er nogen, der kommer til at anti-strat dem. Der er nogen, der kommer til at spille en spillestil, de ikke lige er klar på. Altså, der skal nok ske ting, der bare gør, at de i hvert fald ikke er i top 3. Vi må se. Future Gaming, Bakurino, Kram Magi, Ultimate, Laser Killing og Nickname. Ja, det er jo det gamle Future Gaming minus ja. Flux plus Kram. Ja. Ja. Et hold, som jeg også, som jeg tror, vi begge to har undervurderet mange gange også. Jeg tror, jeg kommer til at undervurdere dem igen, men det er fordi, det hedder anden div nu. Vi undervurderede dem i tredje div, det skulle vi nok ikke have gjort. Undervurdere dem i anden div, det tror jeg godt, det tror jeg godt, man kan. Men jeg synes ikke, vi undervurderede dem i tredje div heller. Jeg synes egentlig, at vi sagde, og jeg sagde dengang, det var i vores gruppe, jeg sagde, at det er dem, vi kommer til at slås med om de gode pladser. Vi falder af, men det gjorde de jo ikke. De lande der, hvor der omkring, jeg troede, at de ville, de rykker op. Mister en af deres bedre spillere, hvis du spørger mig. Jeg ser dem ikke vinde særlig mange kampe. Nej. Nej. Vi må se. Vi må se. Vi må se. Firepower er der i hvert fald. Firepower er der. Mm. Helt sikkert. Go-Go, Hess, Raller, Pace, Spooty og NTB. Hvad jeg kunne forstå på min Twitch-chat, da jeg lige lidt snakkede om, hvor jeg var henne i forhold til placeringer, så er der virkelig nogen i chatten, der rated det her hold super højt. Og vi jeg har tror også, det og vi har undervurderet dem før også. Ja, det har vi nemlig. Hvor de klarer det godt. Så, jeg tror også, det er et hold, der kommer til at klare det godt den her sæson, så jeg placerer dem ikke lavt. Det gør jeg ikke. Jeg kan ikke sige to ord om lineup eller spillere. Nej, jeg ikke, heller ikke mig. Men, heller ikke mig. Jeg hører nede i byen, de er gode. Ja, og det er nok til os. Det er rigeligt til os. Vi går videre til Hyperion, som har Fletcher, AW, Yubei, Zulu og Tower. Godt hold, hva'? Et godt hold. Rykker de ikke også op? Er det ikke også op, rykker? Jo, det er ret sikkert. Og de fleste af dem er her stadigvæk, tror jeg også. Så, ja. Så ja, et godt hold. De kommer sgu sikkert til at gøre det helt fint i anden liv, tror jeg. Et godt midterhold, tror jeg, ja. Ja. Vi hopper videre. Multioners, Roger, Tech, Panic, Smoothie og Taunted. Jamen igen, synes jeg, det er et godt hold. Altså, de kommer til at klare det fint, sikkert. Det tror jeg ikke. Det tror du ikke. Det tror jeg ikke. Jeg synes, at det er umiddelbart udmærket hold. Taunted ser jeg som den bedste spiller her. Ja, det gør jeg. Resten tror jeg skulle få det svært, så de er lidt i bunden af min tabel. Det ved jeg ikke, i den her division, der kan det godt være, at det ikke er et midterhold. Men det vil jeg skyde dem til sidste sæson. Altså, jeg synes, det er et mega nice tredje div hold, det der. Jamen, nej, det synes jeg ikke. De kan godt spille andet liv, dem her. Det tror jeg godt, de kan. Okay. Hvis vi går videre til CR Esportal, så har vi Bøh Magi, Fanø, Rex, Chris og Sia. Det er ikke alle, jeg kender lige meget til her. Jeg har kender til Bøh Magi, jeg kender til Fanø, og jeg kender til Rex. Fra forskellige hold. Men jeg tror, det... Ja. Man siger altså... Jeg har jo lyst til at sige, at det skal jo gå godt. Altså, for dem. Og... Jeg tror ikke, de rykker ned, men jeg tror ikke, det er direkte tilbage i første div. Jeg har dem højt i min tabel, og det er igen spillere, som vi har undervurderet tidligere. Altså, virkelig at lære af... altså, det var ret i, altså, spillere som Fanø var med i det harde projekt, hvor vi projekter helt ned i bunden, og er og BMG også. Og så gør de det fucking godt. Så du går fat i den lange ende. Ja, jeg tror, de er i toppen af tabellen faktisk. Og jeg ved ikke, måske er det uretfærdigt, jeg gav Seer lidt røg i forhold til, at de ikke er innovative nok og ikke handler, fordi det er da sådan okay innovative. Ja, altså ja, det er stadigvæk nogle lidt ældre, altså 19 er den yngste igen, så, men jeg synes også, det er okay, altså det er et okay, spændende hold, altså. Ja. Hvis vi går ud til XCE's portal, har vi Hoods, Shetty,
Damsi, Sip og Taps. Hvad ligger du med dem her, Pruse? Jeg har dem også højt, og det er også fordi, at det var der, har jeg også hørt nede i byen, at det er et godt hold. Ja. Det var helt klart et hold, jeg personligt, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg havde sovet på, hvis det var. Men ud fra det, jeg hører sådan på vandrørene, så er jeg tilbøjelig til at sætte dem faktisk overraskende højt. Jeg tror, jeg kommer til at sove på dem så. Ja. Jeg tror ikke, at det bliver et højt hold for mig. Jeg har set Damsi og Sepp mange gange før. Aldrig nogensinde følt, at de har landet højt i tabellerne. De har spillet andet liv før, ja, men mere nedrykningsspil, det ved jeg ikke. Så tror jeg heller ikke, det er dem, der skal trække det tunge læs, de to. Nej, det siger du. Ja. Tre andre. Jeg er kritisk over for det der. Okay. Ølgod Efterskole, Bang Bang, Trille, Sluks, Esnan og Krav. Zetland, tror jeg. Zetland. Det er et fucking vanvittigt ungt talenthold, det her. Altså med så mange dygtige spillere, med så meget firepower. Og jeg glæder mig til at se, om de allerede kan finde ud af at spille CS, når vi går i gang i næste uge. Eller om det er for tidligt. Men de bliver fucking gode, dem her. Det gør de. Jeg tror, hvis vi lige skal være ærlige, og Zetland er det måske scenens ringeste navn. Virkelig, det er et dårligt navn. Ja, det er et elendigt navn. Zetland. Og hvis han så i det mindste bare lige gjorde noget andet end underscore. Det er ikke et godt navn. Det ligner, at man bare har taget sine hænder, og så bare kørt dem hen over tastaturet, og så, nej, det er det der, jeg hedder. Ja. Okay, hvis man sådan skal... Hvad foreslår vi så? Er det... Nu, du kan godt lide det der supermarked-theme. Er vi på... Skal han hedde Hylde? Indkøbsvogn? Så bare kalde ham... Han kan bare hedde Søk. Sebastian Østergaard. Søk. Jeg, ikke? Søk, det er nærmest bedre. Vi skal snakke om det her lineup. Og... Ja. Jeg er nødt til at sige, det må jeg godt, det kan jeg mærke, det må jeg godt. Jeg snakker meget med Karnem, og jeg har snakket en lille smule Bang Bang også, sådan i løbet af det sidste halvandet år. Jeg føler, at Bang Bang har haft en lille smule rough i andet jo de sidste to par sæsoner. Det tænker jeg er facts. Jeg tænker, at Trille og Sluks ikke er klar til andet jo. Og så har vi Zetland og Krav, som der er vanvittigt dygtige, og umiddelbart vil perform okay i anden div. Jeg synes, altså jeg er lidt ærgerlig over, at man har sovet på en spiller som Krax, og ikke valgt at få ham med på førsteholdet. Jeg ved godt, at han det vildeste erfaring, han har, det er fjerde div. Så det vil også være fuldstændig crazy at lade ham få den chance, men det synes jeg, man skulle have gjort. Jeg giver dig ret, at det er et godt lineup, men jeg tænker ikke, at de er klar til anden div. De kommer til at rykke ned, men kommer til at klare det vanvittigt godt i tredje. Jeg er så uenig. Er det rigtigt? Jeg er et helt andet sted. Jeg tror, at Bang Bang kommer til at blive sluppet fri på det her, og han kommer til at have det fucking sjovt. Altså, det er jo ham, der styrer lidt bæks nu. Han er lidt den arrogante, der har spillet anden div 40, du ved. Han har erfaring, folk kender ham. Ja, Krav er hård, men altså, ikke hård nok til. Bang Bang, han kommer sgu til at hygge. Sluks kommer til at gøre det fint. Jeg er kritisk over for Trille. Trille er ikke klar til anden div. Det tror jeg overhovedet ikke på, slet ikke som over. Men... jeg tror sgu, de kommer til at gøre det fucking godt. Jeg tror, de kommer til at være... nederen gode. Altså, det her bliver fucking sjovt. For os. De er færdige i branchen. De er ikke klar. Ja, det er simpelthen ikke. Så det bliver... Men det er også på hjertet, men altså... Karnem også meget uenig i det, jeg siger. Jeg har snakket med ham om det. Han synes også... Han... Ja, det kan jeg godt forstå, han er. Det skal han også være. Okay. Ja, lad os lige få predicted anden div af. Vi er også lidt langsomme, det vi er til. Vi hygger os. Ja, vi hygger os. Og min første plads, den kommer til at gå til Esport Harte Omega. Ja. Yeah. De tabte næsten ikke nogen kampe sidste sæson. Rykker desværre ikke op, og nu kommer de til at gøre det igen. Jeg har Bukaos Helheim på etter. Ja, det har du jo. Ja. Hvor fanden skal vi gå hen med min toerpose? Hvor fanden skal vi lige gå hen der? Men der går ikke lang tid. Nu kan jeg huske, hvem var de her multihunderstrenge. Det var også et OK hold, men ikke noget, der kommer på anden pladsen. Jeg tror, at GoGo bliver min anden plads, fordi dem er jeg sikker på, at vi sover på. Så det gør jeg ikke.
nu overrater jeg dem fucking højt. Ja, men prøv at høre. Jeg tror faktisk, du har fat i en lang ende, fordi at, jeg har sat dem relativt langt ned i tabellen. Og jeg tror faktisk, du har ramt en spot on med GoGo. Vi kommer til at være langt fra hinanden med den, men den respekterer jeg sgu, den der. Jeg lytter til dem nede i byen og siger XI Esportal. Pjernsby Gymnasium. På to. Min tredje plads er Ølgod Efterskole. Hvor er du skør? Fucking, de kommer til at own så fucking meget. Nej, altså, jeg er sikker på, at deres andet hold er fucking godt, og godt ville kunne køre med i bunden, eller spille med til overlevelse i anden div. Hvis det sker, så vil vi have bang bang herinde og Fortnite default dance. Åh ja, det skal vi fandme med. Det bliver fucking godt. Jeg har ser jeg skulle sige MBG, ja. Ser Ace Portal på en ja. Jeg nubber ser som min fjerde plads. Ja, min fjerde bliver Esport. Arla Esport Omega. Ja. Og min femte plads bliver Floki. Dem har du så langt nede, hva'? Ja, det har jeg. Men dem stod der ikke på. Det gør jeg sgu ikke. Det er noget risky business, de andre laver derovre. Nu er Floki bare død for dig, efter de gjorde det med Book. Ja, de er døde for mig nu. Altså, jeg spiller med hans tvillingebror. Jeg kan godt sige, at jeg er solgt på deres vej. Ja. Jeg har Hyperion på femte pladsen. Ja, og det er også et godt valg. Jeg tror, Hyperion bliver min sjette plads. Ja, og så ligger jeg GoGo helt hernede med en dårlig smag i munden. Sjette plads. Ja. Men så bliver min syvende plads jo også seere, og det er jeg også ked af. Ja, det gør det sgu. Syvende pladsen er Future Gaming. Ja. Ja. Future Gaming. Future Gamings. Hvad fanden mangler jeg ellers lige nu? Jeg mangler CPH. Jeg mangler Future. Multihunters. Hvem er det sidste? Mangler jeg ikke et til? Nej, 8, 9, 10 mangler. Det er rigtigt. Har du taget Multihunters nu? Nej, dem stod du ikke så meget på. Jeg tror, jeg tager Multihunters min 8. plads så. Ja, men det gør jeg også. Og så tager jeg CPH som min 9. plads. Jeg har Ølguderne på 9. plads. Ja, du er helt væk der. Altså, du er helt væk der. Og så min 10. plads bliver Future. Dem stoler jeg ikke på. Og, de er også... Det er Lange Esport på en 10. plads. Ja. Så den er vi også uenige om. Meget uenige om. Og, og det bliver også fucking sjovt. Altså det er meget sjovere det her, fordi I kan jo ikke rigtig blive sure nu, drenge, når en af os raider jer. Altså det er jo svært. Men man vil jo helst have pose på sit hold, jo. Nej, det vil man bestemt ikke, fordi det er der vinder hver sæson. Så... Fedt. Lad os rykke videre til anden division B. Som du siger, er det lidt dårligere division. Prøv at se, jeg synes, man har sådan et, hvis vi lige skal kigge sådan overall, så har vi et mixhold som Sorop, mixhold som Luxea, mixhold som Huis, føler jeg også lidt, og Ubuntu. Jeg synes, der er mange sådan hell random Future Game Legends, jeg ved ikke. Altså, Du har ret. I anden DB har vi altså Esport Harald Rebels, Flugi Ragnarok, Fuse Gaming Legends, Hypersonic. Nej, hvorfor er du så hurtigt? Hallo? Nej, vent nu. Du må ikke gøre det så hurtigt. Nå, og så, og så kigger vi dem. Ja, så kigger vi bagefter. Længst det er Legacy, Luxea, Sohab, Ubuntu, Whois og XI Esport. Hej Oscar. Esport Harald Rebels er med Christian 12 Average, eller VG, hedder det. Ikke. 12 Average. Helund og Christmas. Ja, det skulle... De har jo stjålet Hyggers bedste spiller. Det har og det. Taget dem ind på et fint hold i forvejen. Dem her vil jeg være bange for i den her... Rip Hygger. Hygger er død nu. Det var den eneste spiller, der kunne finde ud af at spille på det hold, og han er fucking vanvittig. Helund, jeg rater dig fuldt ud. Han er fucking dygtig. Og det er Knuten jo også. Det er ikke spillestil sidder med, at jeg hader den. Jeg kan ikke lide at spille mod den. Jeg forstår ikke, den virker, men det gør den. Super fint. Og han har haft succes med alle hold, han har spillet på. Så det er et godt hold. Det er nemlig et godt hold. Og jeg har dem også sådan med i top 4, top 5. Ja.
Så det skulle det skulle et meget godt hold. Jeg synes, der er et lille skud til Christmas, der går fra OB i 5. div til Harte Rebels i 2. div. Johan? Nej. Aarhus Esport. Aarhus Esport var det, ja. Nej. Jo, jo. Han var da ikke med på det hold. Jo. Det var han sammen med en eller anden gut også. Nej, det var da TJ og... Nå ja, det var TJ. Jeg synes også... Hvad fanden hed den anden? Det er da ikke Christmas. Han spillede også i 2. div sidste sæson. Okay. Han har aldrig faldet fra. Det er også en god spiller. Okay, måske tager jeg fejl. Den der ud. Nej, det gør vi altså ikke. Nej. Fuki Ragnarok. De har Motiv, Fjeldal, Saki, Missy og Bliso. Ja. Udmærket hold. Udmærket Fuki hold. De kommer ikke til at rykke op og kommer ikke til at rykke ned. Ja, det er jeg udenbart enig med dig i. Fin signing med Motiv. Er Bliso også ny på det hold her? Er vi ikke enige om det? Jo. Og så tre andre været her siden 4. uge, vil jeg sige. Ja. Ja, jeg synes det er et udmærket hold. Future Gaming Legends har vi ikke nogen spillere på. Men jeg har jo sendt til dig. Men du har sendt til mig, og jeg skulle forstå, at de var vanvittige. Nu skal jeg lige kigge her. Eller var det nogle andre? Ja, så kan vi komme med rygterne? Det tror jeg godt, vi kan. Ja, det kan vi komme med det her hold. Rygterne siger, at det er Bingo, Colon, Face, Tarsik og Sik. Og Colon, det er en sådan gammel pro-spiller. Ja, nej, jeg synes ikke, de virker da sådan okay, men det er gamle afdankede spillere i min optik. Det er lortehold for mig. Jeg har ham på 9. plads, ja, så ja. Ikke noget der. Hypersonic, Iceman, Boyd, Zorn, Ibovic og Banjo. Og det er et godt hold. Så... Og Hypersonic, de skal have så meget ros for at blive sammen. Altså, det er bare et pikke godt hold. Men det var det ikke en rough sæson sidste sæson? Altså, vi predicted, at det var sådan en højt sidste sæson, og det gjorde de klart de slet ikke. De skede lidt i bilen sidst, men det, jeg synes stadigvæk, at det er et pissegodt hold. Og de bliver sammen, selvom de var nede og få sig en kold dukkert. Det synes jeg, det rater jeg, og jeg bliver ved med at tro på dem, også når de får ratings her. Nice. Så er der Links D Legacy. Ja. Den eneste, vi har herinde, er Eskilia. Jeg har confirmed det lineup der også fra Godzor, der lige var forbi min Twitch også. Det er Godzor, Skodo, Zuma, Fitte og Eskilia. Og det er dem, du fortæller mig er vanvittige. Jeg har set Skoda, Zuma og Godzor før. Fitte og Eskilia kender jeg ikke rigtigt. Men nede i byen, så skulle det være gode spillere. Rigtig gode spillere. Spillere, som er nærmest kun set godt så på Twitter. Så deres SoMe er weak. Men jeg tror, deres in-game skills, de er altså... Jeg har dem faktisk på etter. Okay. Den er god nok. Det kan være, jeg er nødt til at stjæle den, for jeg ved ikke rigtig noget her. Lad os gå videre til Luxer. Ja. Her har vi Tommy GG. Arving, Lindtoft, Blommen og Lundvog. Ja, og hvis jeg lige må starte, så skrev jeg jo til Blommen, hvad han predikter deres placering bliver. Han prøvede at blackmail mig, hedder det ikke det? Han skriver, inviter mig til podcasten, ellers så siger jeg ikke noget. Og hvis der er noget, jeg lige vil sige til dig, Blommen, det er, at OHC Podcast negotiater ikke med terrorister, så kommer du bare ikke på, mand. Og så ved du hvad, så kan jeg godt sige, hvordan det kommer til at gå for jer. I kommer til at få det fucking svært. Det er mit take. Nå, ja. Den er svær, den her, fordi den, altså, man kender jo mange af dem, faktisk. Altså, Blommen kender vi jo godt. Som i GG har været på flere hold i 2. div. Lindtoft spillede for OB i 1. div for et år siden nu. Lund har været, ja, også på scenen i 100 år, synes jeg. Arving har jeg også hørt om. Det er altså... jo... Ja. Det er et okay hold, altså. Tommy GG er klart stjernen, tænker jeg. Det var ham, der klarede det fucking godt for et eller andet lineup, han blev smidt ud af. Var det Unicorn Rebels? Nej, det var det ikke. Men ja. Det var et eller andet lineup, hvor han klarede det fucking godt. Jeg ved ikke, om han alligevel blev smidt ud, men det var sådan ham, der var sådan var primært carry, følte jeg, uden at træde nogen over tæerne. han er stjernen her, men ikke klar til anden div. Nej, det må man sige. Spændende. Hvis vi går videre til Sorab, så har vi en Demut, Simsinho, Narcos, UN og FBM.
FBM har været på Twitter og skrive, at nu skal vi ikke sove på dem igen. Jeg føler, det er nøjagtigt samme lineup som sidst. Det føler jeg også. Det føler jeg også, ja. De hader stadigvæk Brønden. Ja. Og det er de samme om. Det er de samme om, ja. Ja, de er da gode, Broken. Det skal vi da ikke diskutere, vel? De er da gode, og de er da ikke nogen, der rykker ned i hvert fald. Det er nok heller ikke nogen, der rykker op. Nej, nok ikke, men jeg synes også, de er gode. Ja, så det skal I have. Så går vi videre til Ubuntu, som har fået skiftet noget ud, vil jeg mene. Vi har Moody, Tabs, DJ, Damecykel, Lynbob og Frax. Jeg tror, Damecykel er coach, men de har bare smidt ham ind for at have et fuld lineup. Ja. Og så finder de sidste senere. Jeg er jo personligt lidt træt af, at det ikke blev Ravns reddet. Jeg ved ikke helt, hvad der gik galt, men rygterne var til at starte med, og det er igen skuddet til Teacher. Raven, ja. Sink, Fireblock og Krosen. Det synes jeg ellers var et mega spændende lineup med Ravns reddet. Det her lineup stadigvæk godt. Jeg ser ikke meget potentiale i det. Altså, Lynbob, Tabs og er i hvert fald begge to fra HD. Er Moody også det? Nej, jeg ved ikke, hvor Moody er fra, men okay, Tabs og Lynbob er. Ja, og der gjorde de jo det jo meget godt. Efterskolespillere har lidt en tendens til at falde fra nogle gange, synes jeg, når de først er kommet ud af efterskolen. Det er jo noget andet. Jeg har dem lidt nede sammen med Sorup. Er de bedre end... Er Sorup bedre end... Ja, jeg har dem også lidt nede. Ja, det er de. Ja, Sorup er bedre end Ubuntu. Det synes jeg. Ja, den er svær, altså, men det, vi ved heller ikke, hvem femte spiller er, men jeg synes ikke, det her lineup, det skriger efter noget. Nej, okay. Nej. Jeg skal videre til Whois, som har Galasser, Fleek, Heiser, Lexer og Cigano. Ja, det var jo et lineup, som at vi overrated sidste sæson, og... Yeah. Det er jeg færdig med. Yeah. Jeg har ikke super meget tillid til det her lineup her. Jeg har dem faktisk nede. Nej. Jeg har ikke meget tillid til dem. Det kan jeg godt forstå. Lad os så videre så. Jeg har ikke noget at sige. Sidste er XI Esport Hej Oscar. Det er med Frenzy, Buki, Sten, Bak og NTB. Ja. Det er et udmærket hold. Jeg tror ikke, de rykker ned. Jeg tror ikke, de kommer højt. Jeg tror ikke, de rykker ned. Ja, jeg er ikke enig i, at det er et udmærket hold. Jeg tror, de får det rigtig svært. Det går ondt i hjertet at se Frenzy på det her hold her. Ja, det gør det. Det er jeg enig med dig i. Det er klart, hvis de spiller. Ja, og jeg tror, de rykker ned. Og det der har jeg også gjort, det er random. Det er fucking mærkeligt. Men jeg rated det på en eller anden måde. Men det er jo ikke i XC's ånd at bare hedde noget. Nej. XC e-sport, whatever random shit. Altså. Ja, det er sgu lidt, det er sgu lidt crazy, det må man sige. Ja. Det er godt nok en meget dårligere division end A. Ja. Altså, og det har vi sagt før og sådan noget, og vi får sikkert hate for det, og folk siger, ah, men I kender slet ikke til Zoraps og sådan noget. Altså, det her er bare slet ikke samme seriøsitet og samme niveau, som jeg føler, at NDUA kunne levere. Altså, jeg tror, at selv CBH havde lagt på en femteplads på det hold, altså på den division her. Der er jeg meget enig. Men du er heldig, Broken, fordi at jeg skal jo gå først. Så kan det være, at du bliver klogere. Det kan være, at, det kan være, jeg gør. Det kan være, at du ikke gør. Ja. Jeg går hele vejen med Team Skudo Godser. Dem, jeg ikke lige... De skulle være gode. Og, ja, så det var links. Er det er links, og de får en førsteplads. Ja. Tillykke med det. Ja. Og bare for at jeg er bange for, at jeg siger noget forkert om dem, så hopper jeg med på din vogn og siger, pose og poppen, de plejer at have ret, så det bliver dem på førstepladsen. Ja, tak. Hypersonic, de er tilbage stærkere end nogensinde. De får en anden plads. Ja, og det er også min anden plads, helt sikkert. Kom nu lidt. Ikke noget der. Så havde jeg lyst til at give Ravns Rede en tredjeplads, men... det er jo de ikke kommer omtryk. Aldrig. Lynbobs redde, efterskoleredden. Og den er ikke lige så god, den redde. Så jeg skifter dem faktisk ud med dem, der hader Brønden, tror jeg faktisk. Det er jo vildt. Det er jo vildt. Er det det? Nej, det er vildt, hvor dårligt det her er. Ja. Altså, jeg sidder og tænker, ej, det er også bare fucking aggressivt at sige, det er fandme ked af dem, der spiller her, men
der er bare intet, der sådan giver en gode vibes. Altså, der er ikke nogen hold her, hvor jeg bare skal lyst til at følge. Altså, det er også en mega uinteressant. Ja, helt enig der. Så du siger Soap? Ja. Og de er bare gode fucking aimers. Altså, det skal de have. Ja, men jeg går sgu også på Soap. Det er sgu sikkert rigtigt nok. Ja, tak. Ja. Så synes jeg, at vi er ude i en placering, som at der er meget, meget typisk for Esport Harte. Rebellerne, de plejer at placere sig i lunt i midten. Det tror jeg også, de gør den her gang med en flot fjerdeplads. Ja, Esport Harte, Rebels, der er ikke nogen tvivl om, de er også en fjerdeplads, ja. Ja, de kunne faktisk godt... Jeg ændrer dem til min tredjeplads, og så får Sorp min fjerdeplads. Det giver bedre mening. Det er også et fint bud. Så har vi femte plads sådan. Ja. Er det Floki eller Ubuntu? Den får Floki. Ja, de får også min. Ubuntu får min sjette plads. Ubuntu får din sjette plads. Nu skal de se. Who is, det var dem, der skuffede for os. Ja. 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 Men de får min sjette plads. Who is får min sjette plads. Ja. Og Who is får min syvende plads. Og min syvende plads får Ubuntu. Og så er jeg, så må jeg desværre sige Luxea 8. plads. Ja. Ja, Luxea på 8. pladsen, det er nok meget rettet. Future Gaming Legends får en 9. plads. Ja, der ser jeg XI eSport. Hej, Oscar. Ja, og XI får en 10. plads af mig. Ja, og Future Gaming Legends. Den er meget tæt for os. Hvis vi bare er fucking gode og predictor tæt her, så kan alle komme, altså så er vi velmiddelige, men... Ja, men jeg er ikke super god for det med den her, og det er fucking nogle random hold, og alle kan vinde over alle her. Altså, ja, den ligger op til fejl i massevis her. Den ligger nemlig op til, og ved du hvad den også ligger op til? Den ligger op til roster changes, den ligger op til alle mulige gakkergøjle. Soap vinder ligaen, Ubuntu på en anden plads, du ved, alle mulige underlige ting, ja. Altså, det er det vilde vest i den gruppe. Ja. Vinder 5 kampe i streg og taber resten, eller et eller andet underligt, altså ja. Der kan ske alt. Det er fucked up. Lad os hoppe til tredje divpose, fordi nu kommer alt der, hvor vi lige skal give op og sige, det bliver vanvittigt der. Kom nu tredje div. Vi har 3. div A, AOC Tigers, Backseat Gamers, Die Hard, Asperger Esport Main, Single 5, Halsted Hus, IF, HD, Hype, Ingen Arme, Northern Wolves og Persistency Esport. Jeg troede, du skulle kalde dem det, vi ikke må kalde dem. Nej, det må jeg ikke have. Nej, fint. Ja. AOC Tigers består af Namur, Ballemagi, Kisame, Viking og Tils. Det er jo ikke andet liv mere, det er jeg nødt til at huske, men et godt tredje liv hold, det tror jeg måske ikke. Det tror jeg måske rigtig meget, du har ret i, det er det ikke. Det skal ikke være nogen hemmeligheder, jeg har prøvet at fiske Namur Choco C i rigtig lang tid. Jeg er lidt ked af, at det var det her hold, han valgte. Det er sgu sjovt nok valg, må man sige. Men altså, Skud til Namur, mega flink gut. De rykker sgu ned, desværre gutter. Jeg tror ikke, de rykker ned, men det ved jeg ikke, om de gør. Det er mit bud. Det synes jeg er hårdt. Ja, så har vi Backseat Gamers, og det er Swift Runner, Bunnyhawk, Vessential, Batman og Pentry. Og det var jo oprykker fra 4. div, right? Og dem, ja. Dem rated du faktisk? Jeg gjorde ikke. Ja, dengang, men nu jeg sender dem direkte tilbage i 4. div, tror jeg. Det gør jeg også. You had a good run, festen er slut. Ja, festen er slut her. Nu stopper det. Ja, er det ikke rigtigt? Jo. Nyd det, så længe det var. At least you tried. Ej, fuck man. Ja. Ej, det er vel content nok, vi bare er ærlige, broken, eller hvad er det ikke? Det, ja, ja, altså, men, og det kan også være, at de er bedre, end vi lige tror. Altså, jeg kan ikke huske, hvordan de rykkede op. Ellers så klip det her shit og smid det tilbage på os. Det må I gerne. Det gjorde, der står mere jo på os. Det var sjovt. Og det havde vi det fandme fedt med. Ja. Så har vi Die Hard, og det med McLean, og jeg regner med det. Resten af Die Hard gutterne. Ja, de plejer jo egentlig at være decent. Altså, ja, det er jo nogen, vi har underrated tidligere. Det er et udmærket hold. Ja, enig. Esbjerg Main, det er Morski, Bob, Poseidon, Rosen, Tapsi. Jeg har jo lige blevet træet i prank mod dem her. Jeg synes jo, de er nogle dejlige, skønne gutter.
I den her fjerde div, nej, tredje div, der ser jeg dem som et godt hold. Jeg kan godt lide, du sagde fjerde div. Det er virkelig en dårlig gruppe, undskyld. Men det er, ja, det er og ja. Prøv at høre, Esbjerg Gære, e-sport, main, måske e-sport. Hvis I nogensinde skal rykke op, venner, så er det nu. Altså, det er nødt til at sige. Det er nu, I skal rykke op. Jeg har jer på en førsteplads, og hvis ikke I kan nu, så skal I lade roster change. Ja. Så kan I aldrig. Og det eneste, det kræver, det er, at Tabs, han har den gode, så god en sæson, som han spillede BO3 mod os, fordi at han ramte, altså, han carried dem på en inferno, og jeg er ked af, at de spiller mærkeligt på deres C-sider, og deres C-sider er dårlige, men jeg tror sgu stadigvæk, at de rent firepower-mæssigt, og med den modstand, de kommer til at få her, så tror jeg, at de skal vinde. Ja, det er Tabs og Mow, der er stjernerne her, ikke? Jeg ved ikke, hvad de andre spillere laver behind the scenes, men ja, det ved jeg heller ikke. De skal, heller ikke, når jeg spiller mod dem. Det... frem og sving, men altså, kæmpe skud til deres somier og nogle gutter, der ved det. Så, ja, det er fucking fedt. Jeg er så videre til HD Hype, som har Special, Yonimi, Infinity, Screens og Case. Ja. Og det er vel det bedste bud på nogen, der løber op mod Esbjerg. Nej. Det tænker jeg. Er det ikke det? Tænker jeg ikke. Nej. Det tænker jeg ikke. Jeg tænker, at det her, det må være... Ja, sig det på en pæn måde, Pose. Ikke, at det er et super sjovt hold at spille på. Det kan være, at de bare viber helt, for det er lidt som om, de har samme... det kan være, at de bare har det pissefedt sammen. Okay. Jeg tror, der går sygt meget trold i den, og sådan noget. Det er slet ikke det, jeg troede, du ville sige, men det er fair nok. Altså, så... Jeg siger det, jeg tænkte, du ville sige nu. Ja. Og jeg vil jo nok give det ret, men det kan være, at jeg bliver modbevist. Men det er det dårligste HD Hypehold, der har været meget længe. Shots. Det... Ja, HD Hype, men det er jo fordi, de tidligere havde de jo Sly og Lynbob og dem der, ikke? Ja, og Taps. Og, ja, og der var mange dygtige spillere på det Hypehold. Ja. Altså. Ja. Men... Ja, og det kan det jeg her, synes, Special er dygtig. Jeg synes, Yonimi er også dygtig. Screens er også fint nok. Infinity sikkert også. Nogle af dem har nogle vredesproblemer, som jo selvfølgelig skal løses på efterskolen. Og jeg tænker, at man bliver også ældre, og forhåbentlig kan man lære lidt. Ja. Ej, jeg kan vist aldrig have kaldt mig selv for toxic. Det er ikke god sætter. Det er faktisk lige nu. Ej, okay. Ja, det er faktisk lige nu. Jeg tror stadigvæk, det er en af de bedste bud for... Fordi de er dygtige spillere, men altså, jeg er helt sikker, at de kan ende med at have kysset den samme pige og blive fucking sur på hinanden over det, og så går hele holdet i opløsning. Altså, special er little player, det tror jeg sgu. Altså. Det tror jeg, han er. Jeg tror, det er sgu et meget spændende hold at følge, det her. Ja, det bliver det. Jeg tror, det kan blive rigtig godt. Jeg har dem, de rykker ikke op, de rykker ikke ned. Jeg har dem sådan i midten. Okay. Halsted Hus IF, og det er Greeny, Switch, Obing, nej, hvad... Bobling. Ja. Bak og Ager. Men jeg troede, jeg slet ikke ville genkende nogen af dem her, men jeg har da set nogle af spillerne før. Det har jeg også. Det giver mig da håb. Det er jo sådan et lineup, som at vi ikke ville kende for nogle sæsoner siden, bro. Jeg synes alligevel, vi skal rose os lidt i, at vi rent faktisk følger lidt med, fordi det er jo nogle gutter, der har spillet liga mange sæsoner. Så jeg kender også alle sammen, undtagen Ager. Hvad synes du om det hold her? Jeg har dem nede i bunden. Ja, det har jeg sikkert ikke. Jeg tror, det bliver et midterhold for mig, det her faktisk, fordi i og med, at jeg kan genkende flere af dem, og jeg ved, at flere af dem har spillet 3. div før, så tror jeg godt, de kan følge med i den her division. Det skulle da være en af de første gange, jeg halset hus har, at lineup, der kan følge med. Ja, men det er jo ikke efterskolen. Idrætsforening. Er det selvfølgelig noget andet? Ja, det er selvfølgelig noget andet. Fordi jeg kigger også lige på alder og tænker, er det her deres efterskolehold? Men når alle er 17 og 18, så er det sgu ikke en efterskole. Nej. Altså, det er det jo ikke. Så er det... Ja. Det ved jeg ikke. Så jeg tror godt, de kan følge med. Men lad os så videre til Ingen Arme, som virkelig har lavet ændringer. Ja, helt vildt faktisk. SMH, Ibgi, JV, Daniel og NTB. Og der synes jeg, det er for dårligt lige af dem, at de ikke har den sidste mand på. Jeg ved jo, at Iversen er færdig i det her projekt. Jeg elsker slagteren Iversen. Han har nogle kæmpe overarm, og det vi fandme, vi er kede af at sige farvel til ham for Ingen Arme. Ja. Så det ved, han heller ikke fundet noget. Jeg er ikke sikker på, han fandt ikke noget. Ikke det, jeg ved af, nej. Og det er måske også på grund af hans trælse arbejdstid, eller sådan noget, synes jeg, han skrev ud på Twitter. Det er fucking trist, fordi han er dygtig.
Og at ham og Jimki nu er færdige det sammen, det er jeg lidt ked af. Jeg ved ikke, om det her er mere tryhard. Jeg ser dem for flere problemer, end de plejer. Jeg synes, det plejer at være sådan et hold, der kan slå alle på dagen. Og nu tror jeg bare, de har fjernet meget firepower. Jeg havde faktisk lagt det gamle Ingenarm i top 4. Men med det her, helt sikkert. Det bliver vildt svært. Jeg aner ikke. SMH synes jeg har set før. Ypki selvfølgelig også. De to andre aner det ikke. Ja. Nej. Enig. Ja, den er svær. Ja, der er den sgu. Der er den sgu. Norwen Wolves. 8 Usk. Soldi. Ryuga. Kingshield. Og Gumi. God gamle Gumi. Og de er vel rykket op. Nogle af dem her fra 4. div. Det er de. Jamen, jeg skriver, han... ja. Ja, altså, jeg skriver Gumi. Gumi skriver, det at han tror, de vinder. Han håber ikke, at vi sover på dem. Jeg tror, de rykker ned, så jeg sover 100% på dem. Tror, de vinder? Altså, han 5 tror, kampe, ja, to kampe, en kamp. Jeg tror, de rykker op. God gamle Gumi. God. Ej, jeg ser dem have en svær sæson. Jeg synes ikke, det her det er et hold, der blæser mig bag overhovedet. De havde ikke engang, altså de gik jo ikke clean i fjerde div heller, så vidt jeg husker. Det var ikke, ej, det ved jeg ikke, om det var ikke komfortabelt. Jeg tror, det var okay sikkert, at de rykkede op, men ikke sådan. Ja. Nej, det skal ikke gå dem godt. Det tror jeg ikke på. Ikke fordi, at jeg synes, Gumi er fucking sød, men han har en tendens til, at når det nye FIFA kommer, så ses vi på grillen foran FIFA-skærmen. Det var gamle Gumi, sådan er nye Gumi. Nå, det er gamle Gumi, fordi jeg tænker... Det er lige om lidt, det FIFA, det kommer. Ligesom sæsonen den er i gang, så kommer der nyt FIFA ud, og så taber de resten af kampene, fordi Gumien har fået R9. Eller, jeg vil lave eller. Ingen FIFA-kontrakt til Gumien. Det tror jeg kunne være en god idé. Ja. Lad os så videre til persistency. Luxen, Jokab, Valle, Pogge og Sysbrix. Ja. De er okay. Det synes jeg også, de er. Jeg tror også godt, at de kan kæmpe med om den der første plads. Ja, de er i hvert fald med i toppen. Det tror jeg sgu også. Ja. Helt sikkert, ja. Jupoki er også en spiller, der bare kan redde kampe, hvor alle andre skuffer. Altså, hvis han har det godt nok. Altså, det viste han på uppercut, at han kunne carry hold. Ja. Helt sikkert. Det er et godt lineup. Det synes jeg helt sikkert, ja. Ja, det synes jeg sådan set også, det er. Så spændende. For single 5. Sadi. Dinesen. Ingelund, Oller og Gud Lukas. Ja. De to første her, de var også med i forsinket 5 sidst, der lige er rykket ned. Er vi ikke enige om det? Jo. Det var dem, vi troede ville klare det skide godt. Ja, og det gjorde de overhovedet ikke. Lidt sammen med Hypersonic, og det gjorde de overhovedet ikke, nej. Ja, nej. Ja, det var det samme, ja. Ja. Fuck, det ved jeg ikke. De kommer sikkert til at gøre det fint. Altså, det er jo ikke for sjovt, at de sidder bare, altså, de sidder og grinder. Jeg tror gerne, de vil det her. Så jeg tror, at forsinket 5 kommer til at gøre det okay også. Ja, jeg har dem højt her også. Ja. Jeg tror sgu stadigvæk på dem. Ja. Vi er ikke helt tabt dem endnu. Jamen, lad os op til at break dem så, Puse. Det er jo mig, der skal starte nu. Ja, tak. Og for... god ordens skyld, selvom jeg tror, at det faktisk bliver sværere, end man lige regner med, så tror jeg, at jeg ligger Esbjerg Gær e-sport main på førstepladsen. Ja, og der er jeg også. De har jo spillet sammen i hvad? Er det 4 sæsoner? Ja, det er i hvert fald lang tid. Lige så lang tid som mig, at Chronic næsten har været UGC. Altså, det er lige før i hvert fald. Så, jeg kan ikke sådan tæt på. Ja. Min anden plads er allerede sværere. Jeg tror, jeg ligger for single 5 der. Det gør jeg faktisk også. Og så ligger jeg persistency på en tredje plads. Ja. Ja, det gør jeg. Det gør jeg også. Nå, det gør du også. Nå, det gør jeg også. Jeg kan godt høre, hvem der copywriter herovre, altså. Min fjerde plads er Die Hard. Ej, hvor er du vild. Det var kraftigt også, det jeg ville sige, det ved en af. Jeg har skrevet de her ting ned. Ja, det er også Die Hard, jeg går med. Jamen, det er også meget fedt, det her. Femtepladsen bliver... Hvem fanden var på AFC Tigers igen? Hvad ser vi om dem? Ah, det er min femteplads. Okay.
Jeg går med HD Hype 5. plads. Ja. Yeah. Fordi jeg var så min 6. plads. Ingen arm med min 6. plads. Ingen arm med min 7. plads. Ja. Yeah. Altid hus er min 7. Er det også dem, jeg mangler? Ja, det er min 8. Northern Wolves er min 8. Ja, Northern Wolves er min 9. AOC er min 9. Og så er Backseat Gamers min 10. Samme her. Ja, den blev også lidt tæt, må man sige, med os. Lidt tæt, ja. Og sikkert forkert, og jeg glemte lige det hurtigt. Jeg har sikkert kommet til at gøre det meget bedre, end jeg lige har sagt. Men jeg stoler på, at Special gør noget dumt. Clone emoji. Ja, clone emoji, den kommer også ud på banen igen. Ej, det er også synd. Han vil være for evigt husket, og det er ikke kun positivt. Er det ikke sjovt i dag? Det ved jeg ikke. Det er lidt sjovt i dag. Det håber jeg også, han synes i hvert fald. Jeg håber, han synes det. Det kan godt være, at andre stadig synes, han er en idiot. Det ved jeg jo ikke. Kan vi tage et kort break? Og vi er tilbage, det beklager jeg. Ja, vi er klar. Vi er klar, og vi skal til 3. division B. Her har vi Amo Esports, Diabolical, Esport Harley Unicorns, Spuma Academy, Flugi, Fragout Esport, Future 17, Gecko Esport, Sørby Sigma og Uppercut Homoclone Main. Ja. Et hurtigt spørgsmål. Kom med det. Hvorfor er det her hold Fluki? Bare Fluki? Det kan jeg ikke svare dig på. Det virker lidt underligt. Det virker super underligt. Ja. Nå, lad os starte fra den af. Men det synes jeg, det undrer mig lidt over. Amo Esports, det er et nyt hold, tænker jeg. Vi har Rammer, Nefk, Nico, Dos, Sinos og Pepper. Og hvis vi lige starter med elefanten i rummet her, så må du ikke tage en anden persons navn, der er pro. Og det kan godt være, at du er 32 og har haft det navn siden 1,6 eller whatever. Det skal væk. Er det ikke storebror eller sådan noget til Nikodos? Tror du det? Jeg er ikke helt sikker, men jeg ved Nikodos. Der er et eller andet familie, noget, der også spiller. Jeg ved ikke. det ved jeg sgu ikke. Ham. Jeg ved ikke, jeg kunne tage fejl. Altså, hvis han var 15 år, så ville jeg tro, at han bare 20-stjælte, og det ville være for mærkeligt. Så det hjælper ham selvfølgelig lidt, når han er 32, det må jeg sige. Ja. Jeg kender ingen intet til det her lineup her, og det er derfor, jeg rater dem lavt. Sorry. Ja, de bliver lavt. Det synes jeg er fair. Diabolical, dem har vi også fulgt lidt tid nu. Alive, Slack, Dizzy, Beluga og Quan. Altså, der er noget stand-in på Quan og sådan noget, men mange af dem er de samme. Vil de ikke kunne finde en ork? Altså, jeg tror, de bliver etter. Pissegodt hold. Sindssygt godt hold. Ja, det er et godt hold. Etter, det ved jeg ikke. Men ja, det er et godt hold. Det er et godt hold. Jeg synes, det er fint, de spiller under Diabolical. Det kan godt være, de ikke gider selv, men jeg synes, det er meget sjovt. Ja. Jeg synes, det vil være en ork snart. Altså, det kan de så godt få lavet den Twitter og begynde at poste. Jeg har en Twitter. Ud til den. Så post noget mere. Ja, det synes jeg også. Ja, lad os gå videre til Esport Harley Unicorns, som er NSM, Buggy, Just, Brandvarm og Carl Kani. Og dem prækkede jeg mod i går. Til info. 21-9 eller 20-10 endte den til os. Men i hvert fald... Vigtigt lige at få det med. Ja, god gammel Just, Counter-Strike. Det er ligner alle de hold, han har været på, når man spiller mod det. Ikke nogen med sådan crazy meget firepower, men jeg tror godt, de kan følge med i 3. div. Ja, jeg har dem også cirka i midten. Og Kanse på coach? Ja, Kanse på coach, ja. Det bliver også interessant, ja. Ja. Et midt-tier holdspiller på en eller anden måde, hvor en SM skal step up. Ja.
Ja, jeg ved ikke, om det er ham, man regner med. Jeg ved ikke helt. Altså, der er lidt noget synsøgs her, og så sådan noget brandvarm. Nej, jeg kan ikke huske, hvordan han spillede godt. Jeg synes, der var en, der det kan godt være, det var en, der har et godt aim alligevel. Jeg tror godt, de kan følge med. Altså, det er det vigtigste. Ja. Jeg tænker heller ikke, deres ambitioner er andet liv. Altså. Det tænker jeg heller ikke. Future 17, eller Future 17, det er Benjabob, Elton, Bylov, Andy og YW8464. Ja, han er stand-in, står der, så de har måske ikke lige fundet den sidste. Andy er måske også stand-in. Det er sådan en rigtig efterskolehold, det her, right? Men jeg synes, det er nogle gode spillere, især de tre første, virkelig, virkelig gode spillere. Så den har jeg højt i tabellen. Det tror jeg, du ret i. Jeg tror, de kommer til at gøre det godt, faktisk. Ja. Altså, uanset om de stiller ind eller ej, jeg tror, de kommer til at hygge. Og det vinder det med, når de skulle sikkert kampe på. Helt sikkert. Floki er med Lotus, L2 Light, Entire, Strate og Givskov. Ja, jeg synes ikke, det er synderligt imponerende, så skal jeg hellere det. Nej, det synes jeg godt nok heller ikke. Hvem carrier det her hold? Ikke rigtig nogen. Hvem? Du ved, jeg har lidt den der følelse af, at der er ikke nogen, der er den store hjerne bag, og der er ikke nogen, der har den der store firepower, og der er ikke nogen, der sådan virkelig bare svinger stokken, så man tænker, okay, de kommer til at vinde nogle games, på grund af, at han er god. Og det bliver lidt rough for dem, synes jeg. Altså, de er meget på niveau. Altså, jeg tror, de spiller meget. Altså, ja. Jeg ved det ikke. Jeg kan godt lide dem. Altså, det er også det kan jeg sgu også helt jeg vildt. Ja, for fanden. Motus og Givskov, pisse flink, men ja. Lidt rough måske. Det er det, de her hold, hvor jeg tænker, okay, Floki har bare haft et licens mere. Ikke også? som skal bruges. Jamen, altså, det virker ikke til at være et Floki line-up, jeg skal være helt ærlig. Nej, det kunne lige så godt være Ducasa, som Givskov og Stratte, der spillede på sidste sæson. Altså, ja. Jeg ved ikke, om det går stærkt. Det kan også være, at vi er helt ved siden af, at de har tænkt over det her. Det har. Men, ja, det kan godt være, at de vidste i 100 år, at de skulle spille her, men ja. Yeah. Jeg skal videre til Fragout Esports, som er AGR, Bups, Frederik, Bloody og ZQC. Bloody? Bloody. Ja, ja. Helt stærkt. Ja, det er fint. Det er et fint hold. Jeg tror, de kommer til at gøre det fint. Det tror jeg også. Ja. Yeah. Det der er vel ikke sådan super meget at sige solidt hold, nej, vil jeg sige. Ja. Jeg tror den her bliver tæt faktisk, fordi der er mange helt okay hold her iblandt. Det er så lidt mærkeligt. Her iblandt, ja. Her iblandt. Gecko Esport, og det ligner nogle LNO spillere. Det er fordi det er det. Ah, de LNO er jo ikke en ting mere med, det hedder jo Gecko Esport nu, de er rebrandet. Så det er bare LNO, men nu er det Gecko i stedet for. Nu er det Gecko i stedet for. Ah, så synes jeg faktisk LNO var et helt udmærket brand. Men det er jo, hvis når man har dudes med på en Ladies Night Out. Det er jo det lidt der. Mærkeligt. Ja, det er rigtigt nok. Vi har i hvert fald Shitkit, Lego, Vinyl, Swift og Bakugan. Ja. Og de var jo op for færdige, dem her. Gjorde de ikke det? Jo, det tror jeg. Altså, det, og jeg rater Shitkit og Bakugan, de er gode, men tre sidste. Ja. Ja, jeg har dem lidt nede i bunden, desværre. Jeg tror, det er OK hold igen. Jeg tror vi predicted den her fuldstændig forkert. Okay. Så det bliver pissegodt. Så er vi Sigma, Ismo, Kas, Roa, jeg kalder Nide. Jeg kalder ham Nide. Og Singo. Ja. Det er jo lidt nogle downgrades for de spillere, de har haft på holdet sidste sæson. Hvor Rexy hjalp dem til meget, Lange kom ind til sidst. Det er jo ikke helt det. Der er her, altså. Det er fandme et ungt og spændende hold til gengæld. Jeg synes sådan et ungt hold her skulle have lov til at starte i 4. div. Altså, jeg synes, at det er lige men til... Men de havde jo licensen. Halvdelen af dem var jo spillet af sidste sæson. Nå, ja, men hvis vi bare tænker, hvis vi bare ikke ser på selve line-upet, så synes jeg ikke, at det er at de er ready på en eller anden måde. Men nej. Jeg tror måske, de overlever. Det er mit bud. Ja, det kunne de godt. Det bliver sgu lidt spændende, det her. Jeg synes virkelig, det er en svær division, det her. Har vi nogen info på Uppercut Home & Club Main? Ja. Ja? Lidt. Lidt? Det er Natas, Kuske og Felci. Så det er
kort tre, og så mangler de to sidste. Men det er så... Men det er de samme fra sidste sæson. Ja, men det er så Niflox, tror jeg, og Pocket, de mangler. Ja, og det er deres to bedste spillere. Ja, Niflox VGL, tror jeg, men Pocket gjorde det virkelig, virkelig ja. Godt. Så også en downgrade, right? Det bliver nok svært at finde nogen, der er i samme kaliber, så... Men selv med de tre der, som egentlig også er gode spillere, så er det jo sådan et ganske udmærket hold, fuldstændig som Flugi og Fragout, og altså... Ja. Altså, en ret, du har ret i, det er faktisk en ret strong gruppe, det her. Hvor nærmest alle kan slå alle. Der er ikke sådan noget... Måske Amo, jeg har på en 10. plads. De kommer sådan til at tænke lidt. Men resten, de kan sgu godt tage kamp. Altså, det tror jeg også. Hinanden, ja. Det tror jeg også. Jamen, jeg skal videre så til det sidste hold, som er i Spuma Academy. Og de har Lundgaard, Jules, Haraldski, Gimsu og Uliska. Det synes jeg er et spændende hold, det er. Jeg synes, det er et rigtig spændende hold. Det er også et rigtig spændende hold. Jeg synes også, det er spændende. Måske lidt for spændende i forhold til... Jeg synes, der var mange bump på vejen allerede. Altså mange udskiftninger og alt muligt underligt. Ja, det er rigtigt. Der har været nogle kicks og sådan noget. Ja, ude i det blå. Så det er mega spændende på en gut som Oliska, der bare har gjort det mega godt for det grumme græs, ikke? Så hvordan han kommer til at klare det, for eksempel. Jeg tror sgu, han er god. Jeg tror, de har chancen for at komme on top sammen med Diabolical, føler jeg. Altså, det er de to hold for mig, der ligger der, og man siger, okay, de kan faktisk have en chance for at komme i anden div lige pludselig. Ja, jeg er ikke helt, men altså, de er i hvert fald gode. Altså, det må man sige. Ja. Så. Helt sikkert, jeg skal sige det. Ja. Jamen, lad os hoppe til at predict en pose. Og jeg går først? Ja, det siger jeg. Hvis det er okay. Det gør du. Det er dig. Det er din tur, jo. Så. Jeg har Diabolical på etter. Og den hopper jeg med på. Så siger vi... Jeg går allerede væk fra dig her, kan jeg mærke, med en Future 17 på anden plads. Nej, det er også min anden plads. Nå. Hallo? Så siger vi... jeg har faktisk Fragout på tredjepladsen. Ja, min tredjeplads bliver så... Nu har jeg allerede glemt, hvem det var. Det var Spuma Academy, selvfølgelig. Ja. Og de får min fjerdeplads i Spuma Academy, ja. Min fjerdeplads kommer til at gå til Uppercut Homer Glow Main. Ja. Hard Unicorn Rebels får min femte. Ja, det vil jeg gerne gå med på. Homer Glow får min sjette. Og Fragout Raceport for min sjette. Loki får min syvende. Ja. Min syvende kommer til at være... Hvem i verden er det, du har taget, jeg ikke har taget? Hvem har... Der er Gekko, Sobby, Sigma, Amo. Ja. Det er jo et godt hold. Sådan, det er dem, du har tilbage, eller hvad? Ja, dem, jeg har tilbage. Jeg tror også, du har dem tilbage, har du ikke det? Jamen, jeg mangler jo en sidser. Hvem er det, jeg har glemt? Det er ikke Harde. Det er ikke Diabolical. Det er ikke... Det kan jeg sgu ikke huske. Prøv at se, hvad mangler jeg? Er det Flugi? Det er måske Flugi. Ja, det ved jeg ikke. Flugi, ja. Ja. Ja, jeg tager Flugi der. 8. plads bliver Serbi. Ja, det gør det. 9. bliver Gekko. Ja. Og 10. Og så får jeg mod 10. Ja. Yes. Ruff, det kan være hård mod Flugi, men altså... det kan gå alle veje. Så det synes jeg er fint nok. Det går vi videre med, Bruce, og jeg skal videre til... Ja. Det er godt. Vi skal videre til 3. division C, hvor først du kan se, at Olio kommer på banen. Det er Copenhagen Esport Imperials, Ducator Esport, Ares, Dynamic 5, Espuma, Fjerdslev Gymnasium, Ogrande Kanau Main, Odense Esport, Vendetta Gaming, AC Gamer P og Ølgod Efterskole 2. Må vi se, jeg føler, du er måske eksperten i den her gruppe her. Jeg har switchet meget. Det skal jeg jo være. Jeg har switchet meget rundt og troet, at sådan. Så jeg er sådan lidt på månen her, men... jeg må indrømme, at jeg har været... Jeg har været lidt krise. Jeg har ikke været god nok til sådan at se. Jeg føler jo bare, jeg kigger på holdene og siger, hvem vil jeg gerne kunne slå? Dem. Og så har jeg ikke taget mere stilling til det, så jeg synes, det er sådan, den bliver svær at predict, den her, tror jeg. Okay. Stadigvæk.
Copenhagen Esports Imperials, de består i hvert fald af Sensitive, Roska, O'Hero, Replay og Nego. Og for mig er det her et af de bedre hold. Helt sikkert. Jeg tror, de kommer til at spille godt med. Det er det sgu ikke for mig. Jeg ser kun Replay og O'Hero gør det godt. Ja, det er også de to bedste spillere, men jeg synes, at Sensitive og Roska er også begge to fint nok. Jeg kender ikke noget til Nego. Hvis vi hopper videre, så har vi... Ja, det er mærkeligt. Det er cringe. Så har vi Ducator Esport, Ares og... Ares, hvorfor? Det ved jeg ikke. Det er også dårligt. Herman, Bakke, Tensa, Rats, Fritzilla. Dygtige spillere. Fint nok Twitter game alle sammen. Vi ses i fjerde div, hvis der er nogen, der skal derned til. Ja, det er jeg også nødt til at sige. Det er fandme hårdt for dem, men altså det... I havde det svært i fjerde div sidste sæson. Altså, er vi ikke meget enige om... Der havde de jo, Life, SMT og Rocket, og det er jo lidt noget andet. Ja, det er lidt noget andet, men altså, Tencent for tidligere er der endnu. Var Bucket også? Det kan jeg ikke huske. I hvert fald, så det her ikke et bedre hold på papiret, end det hold. Jeg ser på det rigtig hårdt. Det er altså lidt et fjerde hold, det er det altså. Et hvad? Ja, det er lidt et fjerde hold, er det ikke? Ja, og de kommer ikke... Ja, top 5 fjerde hold. Ja. Ja, så det dem er vi hårde ved, og det er også ked af. Iloen siger, gennemsnitlig Ilo siger vist det samme, at dem her, de kommer til at have det hårdt. Så det er, hvad det er. Lad os gå videre til Dynamic 5, som er med Mr. Weiner, Dax, Slumdog, Syndicate og NTBA. Og de har det virkelig også rough ILO-mæssigt, og de rykker også ned, desværre. Ja, yeah, de kommer til at være de andre, der sidder i den kedelige halvdel af tabellen, tænker jeg, og kigger op og siger, nej, hvor tabte vi mange kampe. Ja. Ja. Lad os gå videre til Fjerritslev Gymnasium, som består af Kjær, Olay, Andersens, Bamme og Suplex. Ja, de forventer at klare det mega godt. Olay er yeah. brandvarm og har tre anden livsspillere, og jeg ved ikke hvad, frem og tilbage. Så, men jeg ser og jeg forventer ikke, at de klarer det godt. Så det er også lidt sjovt. Jeg synes, ja, at de Fjerritslev projekter, der har været indtil nu, har vist, at de ikke... At de skuffer hver gang. Altså, det går aldrig godt for Fjerritslev Gymnasium. Det er lidt nederen, men... Yeah. men rigtigt... Altså, ja. Hvis du spørger mig. Ja. Og det kan godt være, at Ole er optimistisk, men det er fandme høj ILU, vi spiller mod i den her division, og det er nogle gode spillere overalt, som godt kan rykke dem her rundt, tror jeg. Ja. Jeg tror heller ikke synderligt på det, desværre, men de har confidence. Ja, men jeg vil også indrømme, jeg kender ikke anden livsspillerne. Jeg ved ikke, hvem han siger er anden livsspiller. Er det Andersen S måske? Så ved jeg ikke, hvem der ellers er anden livsspiller. Nej, plus en. Nej. Ogrande kan have med en. Hvad er det? Det er jo mig. Det er jo mig. Nej, det er det sgu da. Det er jo mig. Jeg er der. Og så har vi Botman, Iconic, Nicky B, Emilovic. Og vi er jo glade for, at vi snakkede lidt om vores hold i sidste episode, så hvis vi hører mere i dybden med, hvordan det er gået med at få Botman ind og så videre, så kan I gå tilbage og lytte til det. Den har fået over 200 visninger, bare, hvor egentlig bare Waffler må kunne se, så det er mega fedt. Det er fucking lækkert. Og det her er et fucking lækkert hold, og ambitionerne har aldrig været højere. Vi har også fået rus, og vi har også spillet god CS. Vi vinder også i Prax, det har intet at sige, når ligaen går i gang. Men altså, jeg er optimist og tænker, at hvis vi ikke ligger i top 3, så bliver vi nok nogle kede af det, drenge, og så kan det være, at jeg pensionerer mig selv lige om lidt, og bliver podcastvært. På fuld tid. Ja. Jeg håber, det bliver jeres sæson. Det håber vi sgu på, men det er tit, at der går noget galt alligevel, så nu må man se. Jeg er optimistisk stadig. Det er ligesom Olay og Blommen og Lange og alle de andre. I gældsene, de er altid mega optimistiske og tror på deres hold. Det bliver godt. Ja, men det skal det skal vi jo være, ja. Hvem ellers? Odense Esport har Tonser, Oscar, Mirak, Junker og Matt. Nogle af dem kommer... Matt og Mirak. Resten dem, yeah. dem kender jeg sgu ikke. Men det er også det, jeg er sikker på. Men de kommer også fra Odense, gør de ikke det? Mirak spillede i hvert fald også på Odense Esport. Det er rigtigt. Og jeg husker ham ikke som en god Odense Esport-spiller dengang. det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, så det er ikke et hold, jeg
at vi personligt er bange for. Det er godt, det er et hold, man helt sikkert undervurderer, det tror jeg, men det tror jeg også. Men de er ikke top 3 contenders, de er sikkert et midterhold. Ja, yeah, bund midter, tror jeg. Ja. Yeah. Lad os gå videre til et hold, der i hvert fald ikke bliver bund midter. Det er Vendetta Gaming, som er Lone, Lycan, Dice, Samsung og Fire. Fy for sig. Det er jo et Fire lineup. Det må man sige. Vi har snakket om det på OGC, og siger, at det er da helt klart vores største konkurrenter. Ingen tvivl om det. Jeg tænker også, at de kigger på ligaen og siger, at vi nok også er det hold, de skal være mest bange for. Og det har de fandme også bare med at være, men altså, det er et godt hold. Jeg rater Dice, jeg rater Samsung, jeg synes, Lone gjorde det fint på Espuma. Jeg synes, Fire har super meget potentiale, så det er sgu et spændende hold. Et mega godt hold. Det er virkelig godt hold. Det er lidt et E-Stars minus Kongo, hvilket selvfølgelig er downgrade. Ja. Men stadigvæk et pissegodt hold. Og desværre min etter, faktisk. Det er fandme et godt hold. Ja, det bliver ikke min etter, men det er fandme et godt hold. Hvis vi går videre til XC Gamer Pay, så har vi også nogle gode gamle OGC-folk. Bune, Bunke, Nixa, Roxen og Biskor. Og nu har jeg tænkt mig at starte med at gøre Bune pissesur. Jeg har tænkt mig at starte med at sige, jeg håber, at han er enig, at efter at Bune begyndte på Akademia-projektet, og egentlig besluttede sig for først og fremmest at skulle leave XC Gamer Pay, har han aldrig været dårligere til CS. Det er år siden, at han har ramt så lidt, som han gør. Og jeg håber, han tager den form med videre. Det kan godt være, at han har besluttet sig for at sige, ej, jeg grinder lidt igen. Og så bliver han sikkert god igen og begynder at skyde 30 lidt random lige pludselig igen. Men altså, han hygger Bune, og det er dejligt. Og det føler jeg, at de games, jeg har spillet med ham på det sidste, og henover sommer og sådan noget, det har været overskriften. Ja, jeg er så glad for at få Bune med ind under management og hjælp med Academy. Der har været en del at se til. Bune har en mega højt niveau, og han vil helt vildt gerne spille hold CS, så jeg tror, han nok skal komme tilbage og vise god form. Han har været god i CS2 i de games, vi har taget sammen i hvert fald. Ja, jeg synes, det er et pissegodt hold. Jeg har ham faktisk som træer, så jeg synes klart, det hold, I skal være bange for os. Altså, Bune er en dejlig mand, og Bunke er en dejlig mand. Jeg tror måske, det her hold, de kommer til at have lidt for høje forventninger til sig selv. Og det kan godt bide dem i røven. Jeg tænker også, at de ser sig selv som klart tredjepladsen på den her tabel, altså i den her liga. Det er farligt nogle gange, altså når man måske overvurderer sig selv lidt. Jeg ved ikke. Jo, men de kommer til at ligge i øvre halvdel, ikke nogen tvivl om det. Det er gode spillere. Ja. Så har vi Espuma, som er Darkness, Winters, Gleop, Syssler og Bukart. Altså, det er jo et lineup, som jeg tidligere ville undervurdere helt vildt. Altså, jeg kan ikke lade være med at se. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke 4. div, når jeg ser sådan en som Bukart for eksempel, men det er jo lang tid siden han har været på det niveau. Så ja, det, men han havde ikke positive rating i 4. div dengang. Og ja. Det var Rombus, var det ikke? Det var også meget sjovt. Syssler har vi også set, og Gleop har vi set før. Der er ikke nogen af dem her, der skræmmer mig. Som UGC spiller med botman, der kan carry mig. jeg kommer til at rate dem okay højt, for ikke at undervurdere dem. Ja, det gør jeg nok ikke. Nej. Jeg tror ikke, at jeg ved ikke, om de har meget at byde på. Det tror jeg ikke. Er det ikke sådan lidt, nogen af dem kommer fra Ignite-projekter, som ikke gik super godt? Jeg har det sådan lidt. Er det ikke sådan lidt en best of the rest-agtig? Du har været sådan, okay, der er ikke så mange gode spillere tilbage på markedet. Hvem henter vi ind? Vi tager dem her. Det er et meget midterhold. Jeg tror, jeg har dem på findepladsen eller sådan. Ja, og jeg er lidt overrasket over, at Espuma ikke har fundet nogen vildere spillere til at skulle tage dem tilbage til andet liv. Okay. Så slutter vi med Ølgod Efterskole 2, som har Krax, Bare Bedre, Meister, Gade, eller Gate, og Hardcore. Og jeg kender ikke de to sidste rigtigt. Gade er vist meget god, men jeg synes Hardcore er Bare Bedre. Nu må vi se, men jeg synes ikke, de hører til i tredje. Ja, men jeg synes, altså, til gengæld, Krax, Meister og Gade, de er rigtig gode. Altså, man må sige, at Bare Bedre har ikke. Ja, det er måske ikke oplagt, at han skal spille her, men Krax kan carry hold nogle gange. Meister er også en dygtig spiller.
Jeg tror, de kommer til at have en god sæson her. Jeg tror ikke, de kommer til at rykke op. Jeg tror, de kommer til at klare det godt. Ja. Ja, det er faktisk meget enig i, ja. Så skal vi ikke bare gå til det på pose. Og det er mig, der starter nu, jo. Du går først, ja. Så jeg har UGC Main på førstepladsen. Jeg har Vendetta på første. Jeg skal have UGC Main. Og min anden plads er selvfølgelig Vendetta. Ikke nogen tvivl om det. Og så har jeg UGC Main anden. Ja. Min tredje plads. Den skal gå til... Nu er det allerede lidt svært for mig, men jeg tror faktisk nok på dem til at sige, at Ølgod Efterskole kommer på tredje pladsen. Ja. Jeg har Team Bune, XC Gamer P. Ja. Og min fjerde plads har XC Gamer P på sig. Ja. Min fjerde bliver... det bliver faktisk Hes Puma. Min femte bliver Fjerdslev Gymnasium. Ja, min bliver Ølgod Efterskole. Ja. Og min... Det er så sjette? Ja. Hvem er det, jeg har glemt? Nå, det er Spuma, jeg vil have her. Spuma. Ja. Jeg har Fjerdslev på min sjette. Ja. Syvende pladsen må blive... Copenhagen Esport. Ja, der er vi enige. 8. pladsen er Odense. Ah, der har jeg Ducator, tror jeg. Ja, det har jeg ikke. 9. pladsen er Ducator. 9. det er Odense. Og 10. pladsen er Dynamic 5. Yes, enig. Dynamic 5 har jeg sådan en idé om, kommer til at overraske os helt vildt og få en 6. plads eller noget. Så det bliver godt. Ja. Nej, ja, jeg synes det er ja. Jeg håber på at det sådan ender, og jeg rykker op og får Andy experience. Ja, så kan desværre jeg meget kendte for at overrate OC Main, men ja, det har det jo set det, bedre ud. Det har det. Det er jo det vi kan jo, altså det skal man da gøre. Det synes jeg også på en eller anden måde. Lad os op til den sidste tredje division her, og det er CC Main. Der står mindre. Der står mindre, ja. Goat Gang, HD Wild, Valan, Hygger Esport, It's Okay, Kronjyllands Talent, Multichannels Elite og XI Academy. Ja. Ja. CC Main består af Boller S, BQL, Speedy, CX og Creed. Ja, spændende hold med CX, virkelig young gun med masser af erfaring, faktisk, det er lidt vildt. 12 år, men, ja. Nå ja, det var det hold. Ja. Er de rykket op, så? Jo, de rykkede op fra 4. Ja. Og ja. Overordnet hold er for svært, desværre. Er Creed ikke tidligere pro i 1,6 eller sådan noget mærkeligt? Nej, det er han ikke. Nej. Han spiller Source. Er det ikke ham? Sammen, altså. Source? Ja, ja. Er det Source? Ja. Jeg ved ikke. Fair nok. Ja, jeg har ikke så meget at sige, men jeg ved ikke, hvor de ligger henne overhovedet. Der står mindre nu, i stedet for mere. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er fedt sjovt. Hightech, Unexit og Onexit. Gud, det går galt, det her. Troels! Ham ved jeg, hvem er. Den kunne du godt, sådan. Og han er faktisk Victor. Ja, ja, han er ikke Victor. Og så Chris K. Så ham er Onexit, han kommer til at... ja, det bliver jeg grin med, når han har et klip. Lige om lidt. Onexit. Bare vent til vores voice comes kommer ud med det, altså. Jeg synes virkelig, at der står mindre her. Ja, der står mindre ud over hele det hold her. Ja. Det er ikke det samme hold, som de havde sidste sæson. Er vi ikke rimelig enige om det? Et andet hold, vi faktisk overhovedet ikke kender, som overrasker os helt vildt. Nu er der et nyt hold, som vi stadigvæk ikke kender. Så jeg underrater dem. Jeg underrater dem fortsat. Så det er super godt. Det er super godt. Jeg ved ikke, hvor mange er med fra sidste sæson. Ikke særlig mange. Ham Troels kan jeg kende, men resten kan jeg faktisk ikke. Jeg tænker, ham der den første er også... Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det bliver spændende med, at der står mindre. Nu må vi se. De gør det sikkert bedre, end vi regner med. Ja. HD Wild. Og det er Monster, Stav, Paydex, Resi og Rosquist. Nailed it.
Den var god. Ja. Jeg synes jo, Monster bliver dygtig en dag. Han vil det gerne. Paydex tror jeg også er sådan en, der gerne vil grind meget. Resten kender man jo ikke. Nej. Altså, nej. Jeg vil jo gerne sige, at de godt kan klare den heroppe, men det tvivler jeg stærkt på. Jeg har dem faktisk på en lidt vild, hvis du forstår, fjerdeplads. Det er en meget vild fjerdeplads. Ja, det er godt optimistisk. Altså, Monster var god i 5. div. Ja. Altså, ikke fordi han hører med, så nu det er ikke for at roast ham, men altså, du ved. Det kan godt være, at jeg har fået en hjerneblødning, faktisk. Ja, jeg ser slet ikke. Jeg ser HDI som en dårlig efterskole den her sæson. Det er jeg ked af at sige, men den er hård. Den skal jeg lige smage lidt på, tænker jeg. Ja, det kan du overveje, ja. Ja. Lad os lige gå videre imens, så. Hver lagen, og det er Siwi, Grandemyr, Jonas, Jonas NHJ, Nico og TB. Det er jo et sjovt været af lanehold, som vi har overrated, og så klarede de det bare mega yeah. skod sidste sæson. Det virker til at være relativt samme hold nu. Jeg kender dem ikke rigtigt. Jeg har dem faktisk som etter, men altså, jeg kunne tage mig. Okay. Ja. Jeg kender dem ikke nok. Men den her virker da, at ilumæssigt, hvor er den her henne? Ved du det? Division. Jeg ved ikke, om vi har stats på den her. Ja, det gør jeg. Ja. Skal vi lige give mig lige to. Ja. Det er bare, jeg er bare forvirret over, at altså, der er jo ikke rigtig nogen hold ved os, der er under 3K ILO average. Og det, jeg forestiller mig bare, der er rigtig mange af dem her, der er det. Ja, måske har jeg faktisk ikke ILO på den der. Okay. Ja, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Jamen, vi går videre så. Vi går videre. Hygger, som har mistet deres allerbedste mand, og skal se sig selv ned, fordi de jo lige om lidt regner med. Toms, HS, Tuborg, Fun, Baden og Ledepede. Jeg har set Tuborg, for jeg ved ikke, hvordan har været anden. Men i hvert fald, nogle af dem er det samme fra Hyggeholdet, og jeg synes jo, at de plejer at blive carried af Elund, og jeg regner med, at de er med. Elund ikke er her, kommer de ikke til at gøre det lige så godt. Men de andre hold, der er her, har de måske en chance for at blive op, men også en nedre halvdel. Ja. Ja. Jeg har dem på en femte, og det er måske også lidt optimistisk. Relativt weak gruppe er faktisk mit bud, hvis jeg lige må være lidt offensiv. Det må jeg også være lidt hård med. Lad os kigge lidt videre. Ledepede aner jeg simpelthen. Hvis jeg kunne skifte mig selv ud med Goat Gang herovre, så tror jeg, jeg ville have det rigtig sjovt. Ja. Kronjyllands Talent, som det er det mindste hold, jeg kender spillere på. Gårdsø, Ember, Nagis, Tuf og Etnima. Jeg synes, det her er et hold, der har potentiale til at komme i top 2 nu. Ja, enig. Og det er det lidt træt af, for jeg synes, at jeg har et bedre hold end det her hold. Ja, enig. Nu må vi se. Ja. Sjovt at se Nima på det her hold, men mange af dem er jo egentlig det samme som sidste sæson. Og jeg tror, de kommer til at gøre det godt. Ja, det tror jeg sgu også, det gør. Det er et godt hold, det der. Ja. Multianders Elite. Peppemeister. Slause. Asion. J-Flex og Iversen. Det er ikke slagt af Iversen, vel? Nej. Nej, han er ældre. Ja, han er noget ældre og har billedet på. Ja. Jeg synes også, det er et godt hold. Jeg rater Asion. Jeg vælger rater også Peppemeister. Og jeg kan også godt lide Slause. Er Peppemeister ikke Asions lillebror? Jo, det tror jeg. Jo, det er det også. Det er sjovt. Jeg tror også, de kommer i top 4. Det tror jeg, de gør. Ja, det tror jeg også, de gør. Jeg tror, de kommer til at gøre det godt. Så held og lykke. Held og lykke. Kom nu lidt. Kom nu lidt. XC Academy, og der har vi ikke vist så meget Skype sig på. Som så den eneste. Så det ser ikke super godt ud. Så det starter skidt. Ej, også Skype, men... Ej, men... Nå, nå. Ej, ja. Ja, jeg tænker på, om jeg har pranket med dem her, men det tror jeg... Jeg kan ikke huske, om jeg har det. Det tror jeg ikke, jeg har. Så jeg ved ikke, ja, spændende bliver det sikkert, og dem kan vi ikke rate særlig godt. Nej. Svær. Goat Gang, god gamle. God gamle. Empyrean,
Så er der Johnny, MJ, Sigrov og Rydex. Ja. Flere af dem kommer fra gode gamle Goat Gang, og de kommer sikkert til at gå det godt. Men i Goat Gang, de er så fucking, de er så pisse random med, at så klarer de her en sæson, hvor de er hjernedøde. En sæson, hvor de virkelig er mega dårlige, og så, jeg ved det ikke. De er jo lige rykket ned. Ja. Altså, det er jo ikke, det er jo ikke et tredje divhold, det her. Tænker jeg, det er vel et andet divhold. De er i hvert fald top 4, tror jeg. Ja, det er det i hvert fald, ja. Jeg så videre for dem. Der er ikke meget at sige. Vi overrater dem sikkert nu. Så. Ja, det gør vi nok. Nogen, der ikke er overrater, så gengæld. Ja, det er It's Okay, Warts, VHL, Toby, Gravity og Spice. Og jeg håber, at det er ok, at jeg sætter jer fuldstændig nederst. Jeg er en af gamle en, af 34. Nej, jeg tror faktisk, jeg kender ham fra Source-dagene. Ja, okay. Så det er også lige meget. Det er også lige meget. Ja, jeg har dem også på min 10. plads, desværre. Ja, yes, det bliver super godt der. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg sætter nogen endnu. Jeg ved ikke, hvem der skal vinde den her. Hvem fanden skal vinde den her? Men er du ikke heldig, fordi det er jo mig, jo, der starter? Det er lidt heldigt. Jeg har Goat Gang 1'er. Ja, og bare fordi, at de helt sikkert er ude for den første plads, så sætter jeg sgu Kroniland Talent der. Ja, jeg har Valen 2'er. Okay. Jeg har Goat Gang på 2'er. Kroniland 3'er. Multihunters 3'er. Så er jeg Multihunters 4'er. Og der har jeg der står mindre. Okay. Okay. Jeg rater dem. Jeg rater deres content. Jeg har Høger 5'er. Ja, yeah, og min 5'er er Valen. Så er jeg, der står mindre på en 6'e. Tror jeg for en god ordens skyld, at jeg putter X i. På 6'e plads? Ja. Yeah. Eller vent, har jeg taget Multihunters Elite? Det kan jeg ikke huske, jeg har. It's okay, det var alt. CCE. Og XC. Jo, det var den 6. plads, jeg tog nu, ikke også? Jo. Ja, så er det XC der. Jeg har taget Bulldog også. Ja, 7. XC. Nej, undskyld. 7. HD Wild. My bad. 7. er Hygger. Ej, jeg har fucket op. Nej. 8. XI. 8. bliver CCE. 9. CCE. 9. bliver HD. Og 10. er It's Okay. Ja. Yeah. Jeg er ikke confident med den her. Det er faktisk den første rough, gruppe, jeg ikke er. Den føles ikke godt. Jo, men jeg synes, jeg har styr på den. Okay. Men jeg synes, den er... Det er jeg ked af, at jeg tager DVD. Jeg synes, den er dårlig. Det er den også. Jeg synes, der er mange oprykkere i den her. Det er der også i A, hvor B og C ikke rigtig har så mange oprykkere. Ja. Ja. Det er lidt noget mærkeligt noget. Lad os op til 4. div, og det er jo de sidste divisioner, vi tager for den her omgang. Ja. Mest af alt grundet af 5. div, ikke kan finde ud af at få line-ups ind i tidstiden. Og måske, vi skal skubbe Once to Watch til næste gang, kan jeg allerede. Ja, det tror jeg også, vi er enige om, at vi nok gør. Så vi laver nok en episode ASAP, hvor vi tager 5. div og Once to Watch spiller alene, er det ikke bare det? Måske projekter de første kampe? Jo, og disclaimer, især her i 4. div, der vil altså være nogle hold og spillere, vi ikke kender. Så, ja. Ja, og så går vi hurtigt over dem. Og det bliver fucking fedt, og det er sådan, det plejer at være på 5. div også, så det kører jo bare. Ja. 4. division A har OB Academy, Aventor, Espuma Rising, Eccentric United Academy. Hvad står der her? Herkuladedrik. Lens Generation, Links Legacy Alpha, OKC Slukket, Serbi Light og Uppercut Homerclaw OG. Ja. Okay. Ja, ja. Ja. På OP Academy har vi Plixibyxi. Plixibyxi. Ja. Ja, tak. Givinci ZXC. Hvad fuck er det her? Ja. Falken. Bær,
Jeg beder til, at det er beder. Jeg beder til, at det er beder. Patrico bro. Oh bro. Patrico bro. Ej, hvad er det nogen åndssvage navne. Det værste er, jeg ved, hvor højt ilo dem har, at de har. De kommer til at gøre det fucking godt, og alligevel så har de ikke en eneste navn, jeg kan udtale ud af Falken. Altså, Patrick og Givinci er 4K ILO, altså, og så har de bær med 25 ILO, der trækker ned, men ellers er de alle sammen over 3K. Jeg synes, helt ærligt, det er så skørt, at OB, de ikke vælger at forfætte 4. div licensen og ansøge om en 3. div, fordi de kunne 100% have fået en 3. div licens. Så det giver ingen mening, og... Det er jo lidt om, altså, ja, jeg synes bare, det er dårlig stil. Altså, jeg har også nogle mærkelige ting ved det her. For det første hedder det OB Academy, og jeg har ikke set andre OB-hold. Nej. Så jeg ved ikke, hvor Academy kommer fra. For det andet, så, de havde jo licensen og rykket ikke op sidste sæson, og hele det hold er åbenbart bare skrottet nu. Og så har de fået sådan nogle ballers ind. Jeg tror, OB sejler, hvis jeg skal hælde det. Ja, som forening sejler det helt sikkert, det er jeg ikke i tvivl om. Ærgerligt, de sidder også og spiller første div, og det er der nogen af os, der er rigtig ked af, så det skal vi ikke køre for meget i. Nej. Eventer, Jeff og M, det er Jeff. Ja. XD Piratmanden, Dåsen, Monkey og Hans. Ja. Det er jo faktisk et godt hold også. Ja. Jeg har jo spillet med Jeff back in the days, super sød. Han er 3K ILO nu. Ja, og det er lidt overraskende. Han har fandme grindet lige pludselig. Altså, han crittede jo CS helt, det. Føler jeg. Og så nu er han bare kommet tilbage, efter han ikke lige ville være personlig træner mere, eller hvad det var, han ville have været. Og så nu er han bare vanvittig. Og et hold med folk, man kender, det kan jeg godt lide. Det er meget. Men hold navnet, kender jeg ikke. Logo, ikke noget af endnu. Det håber vi kommer. Altså, virkelig skøde navn. Hold op. Ja. Men jeg tror, de kommer til at klare det fint her. Jeg er lidt bange for slukkesvejene lige nu, faktisk. Nej, jeg vil ikke være bange for dem der. Jeg har dem, eller det ved jeg måske, jeg har dem på en tredje plads. Men, ja. Men jeg er spændt på Piraten, hvordan han kommer til at klare det. Ja, enig. Low ILO hører måske ikke helt hjemme i 4. ILO-wise, men jeg tror, det er ham, der ikke gælder, han kommer til at kigge nogle demoer og noget. Så han kommenterer på andre måder. Aha. Han siger, at jeg skal have ham som once to watch, fordi han er maskine, men nu må vi se. Okay, spændende. Ja. Så er han på mit hold, kan jeg høre. Altså mest fordi, at han vil have, at du tager ham, så jeg kan vinde den her fjerde liv i vores store spiller. Eccentric United Academy, og der er en Lucky, Blaze, Brink, Pilgaard og Jonas med dollarstegn. En Pilgaard med 1200 ILO. Okay. Så sige. Ja. For jeg skulle sige, har jeg ikke hørt, men det er sikkert ikke den Brink. Der findes sikkert mange Brink. Det er den Brink. Er det den Brink? Så han er god. Jeg tror, det er Caster Brink. Han er 2K ILO. Nå, så er det ikke den Brink. Det er ikke den Brink, jeg tror. Jeg troede, det var sådan en Ubuntu Brink. Var der ikke en Ubuntu Brink? Blok? Var ikke det? Jeg ved det ikke, der er så mange. Nej, jeg ved det heller ikke. Sådan er det. Det bliver så rough for dem. Og de skal i 5. div. Det bliver også stort. Og apropos 5. div. Ja. Tror jeg. Her. Kuladedrik. Sådan. Du kan klappe den. Her. Kuladedrik. Benji 1, han er 28 år gammel, og har ikke noget hold endnu, og vi ses i 5. div. Har du aldrig set Hercules, hvor Hercules han drikker den der, og så bliver han bare fucking strong? Nej, det har jeg sgu ikke. Det er mig, der er dum der, det kan jo være. Alliteration er tilbage, spændende. Drikka, Farben 2K, Toppes, Maskin og Snow. Det er ikke godt, det er ikke et dårligt hold. Altså i tredje div vil de jo forflække dem her, så jeg ved ikke, hvad jeg skal være for. Average 2600 ILO, så de er ligger sådan, ja, lidt i midten. Ja, okay. Videre. Længst ligger sig i alfa. Ingenting endnu. Ingenting. Det er useriøst. Det er useriøst. Og så kan vi jo sige velkommen til OKC Slukket, som var det gamle slukket skærmhold. Hvad synes du om logoet? Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fucking sjovt. Det er godt lavet, Alex. Alex ved, hvad han laver, ja. Det er Matt Krause, Engine. Jeg elsker dig. Iversen igen, og Docs, og det kan være nu, hvor vi har lidt magt i slukket, at vi lige presser ham Iversen til at få det navn skiftet. Ja. Ud med Iversen. Altså, vi skal have så mange Iversen væk fra det navn som muligt, så vi kan finde det. Eller kalde dig søn, eller... Ja, eller kalde dig granatæble, altså for fanden. Ja. Der er så mange muligheder. Ja, det var faktisk et rigtig godt bud. Ja, var det ikke et godt bud?
de er 2900 average, så ja, jeg har ikke samme føling med slukket, som jeg har med Main Academy, men jeg håber på, at de nok skal klare det godt. Ja, jeg håber også på, at de klarer det godt. Jeg tror ikke, de rykker direkte op, desværre. Det bliver svært, tror jeg. Så er vi light, og der har vi Greg McMuffin, og Senior, og Hypex, Quint, og Exic. Ja, hvem er de? Lineup, de er 2500 average elo, og Greg på IGL. Jeg har ikke... Ham har jeg jo haft som Monster Watch før i 5. liv. Ja, jeg har ikke super meget tiltro til lineup, jeg tror. Nej, jeg ved heller ikke noget. Så det er super godt. Det gode gamle uppercut homoglo. Med Spantinho, Jensen og Luke LS. Ja. Ja, det ved jeg heller ikke noget om. De bliver sikkert i fjerde liv, tænker jeg. Ja, det tænker jeg også. Jeg havde håbet på, at det var sådan et hold her, Iversen var kommet til fra ingen arm. Fordi så begyndte det her hold bare ved en kampe lige pludselig. Ja, det er rigtigt. Enig. Men det gør han sikkert ikke. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, han gør. Lad os tage det sidste hold. Det er Spoon Rising med Hens, Macho, Fisker, Zack og Vigo. 2300 average Macho, der okay. Er helt klart med 3K, der trækker op. Ja. Ellers så ligger de og render rundt. Hvem trækker sig ned? Ned i Broken Elo. Jamen, de er alle sammen omkring de 2K. Altså Zack, der okay. Lige under 2K. Fisker på 2K. Ja. Vigo 23, Hens 22 og så Macho 3K. Og det her ville jo være det, jeg ville tænke som et almindeligt 4D-hold for et par sæsoner siden. Altså, det her kan jeg ikke følge med i tredje. De har ikke nogen chancer for at komme i tredje. Men nej, det er ikke, de rykker ned. Jeg har dem på en 7. og det er måske lige hårdt nok. Ja, det er lidt hårdt, tror jeg. Ja. Altså, nu ved jeg ikke, hvem Links henter, så dem kommer jeg til at have ned mod bunden, og der er noget Herculade, der ikke også kommer til at have bunden, og ja, der er mange, der kommer til at være ned mod bunden, så jeg tror ikke, det er den 7. plads for mig der overhovedet. Nej. Men, lad os komme til det. Det er jo dig, der går først, jo. Åh, det er mig, der går først, simpelthen. Jamen, så er okay. OB Academy jo nok, de har nok vundet den her. Okay. Ja, jeg går også med OB. De har sgu nok taget den her. Jeg ville jo gerne putte slukket nu, men jeg tror bare ikke... Var det dem her, der var... Jeg smager lidt på det her pose. Det kan jeg godt mærke. Det ved jeg sgu ikke helt, hvad der kommer nu. Hvad ligger på tungen? Så bare ud med det. Jamen, jeg tager slukket. Det er det hyggeligste. Det var rigtigt. Det var det gør jeg. Det var rigtigt. så får det at vende som min tredje plads, bare fordi, at jeg synes, det er nogen... Jeg godt kan lide Jeff. Samme her. Jeg kender dem. Det er nok til mig. Det er nok til at vinde. Ja, det er nok til at vinde kampe. Ja. Min fjerde plads kommer til at gå til... Ej, men jeg ved slet ikke, hvem der er gode mere. Altså... Så får I smug med min fjerde plads. Det er jo vores gamle division, det her, bro. Altså, kom nu lidt, vi er jo født her i fjerde. Ja, vi var født her, og det her er vi ikke mere. Nej. Hvem gik du med, beklager? Espuma Rising. Ja, men det gør jeg også så. Jeg ændrer sidste øjeblik, og siger Espuma også fjerde. Men jeg ved jo ingenting her. Altså, femtepladsen for mig kommer til at blive... Havde Lens bare Ilo? Ja, det er nok også dem, jeg havde gået med. De har 6. Ja, det er femtepladsen for mig. Og det er det også for mig. Det kunne godt ligge højere, faktisk. Ja, det kunne de sagt. Det kunne de også. Hvad var det? 6? Ja. Eller 5? 6. 6? Ja. Så jeg er nået til 7. Ja. Og der putter jeg Links Legacy Alpha, bare fordi, at de sikkert henter nogen. Jeg går med Sørby Lys. Ja, og det bliver min 8. plads. Min 8. det er Links. Er min 9. så op og godt humørklo? Det er det så. Ja, det er min også. Og min 10. er herkuladedrik. Sam her. Det nej, er ikke... vi mangler fandme en. Fordi vi mangler begge to Accenture United Academy. Ja, og de er sidst. Godt, så bytter vi rundt. Jeg rykker bare alt en op, så Snyder. Jeg ved faktisk ikke, om Snyder er med. Det håber jeg, han er. Vi håber på, at han gider at tage den. Jeg rykker alt en enkelt tak op. Så Eccentric kan være sidst. Ja. Der skal lige være plads til Eccentric kan være dårligst. Ja. Det, og det er de også. Ja. Jeg er enig. Det er godt. Vi rykker videre nu. Det skal vi ikke snakke mere om.
4. DUB er Forborg e-sport. Fortress, GSC Respawn, Links Legacy, Immortals, Rødhav Grøn, Stidsholds Efterskole, Sørby Stars, Vamos, Vendetta Gaming Talent og XC Talent. Jeg kan godt lide, når der står talent bag, så det er fordi, de tror på rosterne. Der er ikke noget pres på så, føler jeg. Jeg har Elo på dem her også. Det er også godt, hva'? Forborg, det er Nimon, Fixertune, Skov, Ninja Qua og Patte. Hvem er de her? Jeg kan ikke engang... Skov var også, hvis det så var, ikke det? Ja, det er vinderne, skal jeg fortælle dig. De har Advils 3 Quilo. Så det er skud ud til Adrenalin fra Sørby, der har lavet den her Elo. Ja, det var dejligt af ham. Ja. Så de kommer til at gøre det godt. Ja. Det er så fint. Fortress, der har vi Bisha, Lucipo, Uardi, Jens og Kleinstrup. Ham har jeg set før. Jeg er nødt til at sige, Uardi ser overhovedet ikke Uardi ud. Altså, nej, han ser meget Uardi ud. Mælkeduks, ja. Og kan vi godt stoppe med at have navne, hvor der ikke engang er ord næsten. Altså, Lichyr. Jeg skal bare hedde blablabla, og jeg skal bare hedde... Lucipo, det er lige præcis... der ramte jeg mit tastatur der, og så gik det helt galt, og nej, hvor ærgerligt. det kan da være lige, at I skal få jer tilbage igen, Tommy Boys. Så, nu Sådan. Det var en fin demonstration for, hvordan man vælger navnet. Tusind tak. Det er sådan, de har valgt navnet, og det er jeg ikke i tvivl om. Ja, og det går galt, det kan man jo se. Det går helt galt, og jeg bryder mig ikke om det. Ja. Hvad er de her ILO? De er 2400. Okay, videre. GSC Respawn, og der har vi en Cetrix, Fates, EPH, Matt og Mortensen. Det er et hold. Og ja. de har 2400 ILO. Okay, så det er også et vinderhold, eller? Altså, sorry, jeg kender ikke en bjælle til... Kender heller ikke en brække. Billede. Det er taget i virkelig høj kvalitet, hva'? Ja, og sin gamle, han har spillet for mange sæsoner siden, ellers havde han ikke fået lov til at få sådan et billede der. Det tror jeg, du har det. OG. Links Legacy Immortals, de har Loscar, Marco Easy, Sekumod, Zone, og Amnesia. Hej, Minke! Men det skulle have Minke. Det skulle have Minke. Minke, han quitter aldrig. God gamle Sørby. Minke, ja. Det er en levende joke stadigvæk, at vi kan se det. Det er bare et tegn på, hvor meget jeg kan waffle navne, når jeg tror, at han hedder Minke. Ja, de har 2500 ILO. Ja, og det er nok også et lidt bedre hold. Ja. Rødhav Grøn, der er ikke spiller på. Røde Have, synes jeg bare er lidt notorisk for at være ringen, desværre. Ja, for at være dårlig. Og Stidsholdt, det plejer de jo egentlig også sådan lidt at være, så det er jo godt. Ja, nu har de så en Krax med, så nu er det helt stedet. Nej. De har en Kleib, en Majus, Troski, han kommer der for synsøskeren, ikke det? Jo. Trallen og Suvel. Han er lidt gammel for at være på en efterskole, hva'? Ja, lidt, hva'? Han er også cool, det er lidt underligt. Nå, okay. Ja, der er nogen, der bare har set udviklet, altså. Ja, det er rigtig nok. Så han er først lige færdiggået 9. klasse, så nu skal han videre. 2100 ILO har de, gutter. Ja, og den er hård. Den er hård. Det er noget, han skal. Ja. Så vi starter, og der er Adrenalinio, shoutout, Snoopy, Shifu, PHX og Rutsu. De er på 2900 ILO, så det kunne meget vel være en toerplads, skulle jeg lige kalde det. Ja, det kunne det godt. Lad os tage til Vamos, og jeg snakker om Spike, Fisherman, Tranto, Nipe og Kaop. Ja, et hold, vi godt kunne sove på. De klarer det jo rigtig godt i 5. div. De har 2800 ILO. Vi spillede ikke 4. div sidste sæson. Spillede de ikke 5. Jeg synes, de rykkede op på 5. Jeg troede, de var lige ved at rykke op til 3. Nå, det kan også være, du var det der. Ja, det er et godt hold, man. Dem tror jeg er top 3. Ja. Videre. Oflakume. Prøv, der er simpelthen nogen, der er nødt til at tage en snak med nogle af de her mennesker. Altså, jeg tror, det var bare... Oflakme. Oflakme. Brug da lidt tid på, at ikke at lyde som en nyser, for fanden. Altså... Oflakme. Oflakme. Altså, what the fuck? Hold kæft. Okay, Lira Nisse, altså, Hedrix, Ludi og Max. Altså, det er simpelthen... Hedder nu noget dansk, for helvede, så er det andet. Altså, magisk er et skide godt eksempel på et sjovt dansk navn. Altså, stop Oflakme. Men det er til gaming, så den
der er der lige nogen i Vendetta, der er nødt til at sætte foden i nu, synes jeg. Average 1500 kilo. Ja, og det er nok sådan sidste plads, jo. Ja. Ikke sit talent? Ikke noget? Vi har ikke noget på dem, nej. Nej, okay. Var der andre, vi ikke havde noget på, det kan ikke engang huske. Nej, vel? Ja, Rudhav. Det er også den sidste plads. Der er to, der skal dele om den. Lad os gå over den pose. Ja, jeg går først, Brock. Og jeg går med Forborg. De skal op i tredje. Ja, og så bare for det vibes, så tager jeg så op i Star. Ja, og det er også et godt bud. De er mine toer. Ja, og jeg tager Forborg som toer. Så tager jeg Vammers på en træer. Og det gør jeg også. Så bliver det Lynx Legacy Immortals 4. Ja. Ja, det går jeg med på. Fortress 5'er. Der siger jeg GSE Respawn. Ja. Ikke sige talent på en 6. plads. Jamen, så går jeg med på dem, ja. Bare for hyggen. Rød Have for en 7. plads. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tager Fortress. GSE for en 8. plads. Der tager jeg Stidsholdt. Stidsholdt 9. Og 9. det bliver Rød Have. Og Vendetta på en 10. Ja. Super. Tak for det. Det var da meget godt. Den er vi ret i. Ja, den har vi ret i. Den er 100% korrekt. I behøver ikke spille nogen kampe her. Det er den bare. Bare drop det der, ja. Vi coinflipper om det poses eller min, der var rigtigt. Ja. Fedt, fedt. Lad os gå til 4. division. Se, her er lidt sjovt, for Astralis Women skal med her i. Så er der Ducator e-sport, og det er ikke Ares, men bare Ducator e-sport. Kan jeg undre mig lidt? Halsted Hus med Sonic, Hyperion Academy, Karlslunde e-sport main, Ugrande Kanhav Akademia, Serbi Models, Team Brøndby Strand, Oppercut Hummerklo Rising og Ølgud Efterskole 3. Ja, og jeg har ILO på den her også, takket være Pres de Gort fra Academy. Jeg er ked af det fra Academy side, for jeg tror, det bliver en fucking svær gruppe at rykke op fra. Det er noget helt, helt andet end de to andre fjerde, du ville have set. Ja, det er det. Ja, helt sikkert. Jamen lad os starte med Astralis Women, som er Anja, Josefine, Marie, Aurora og Maliti. Og det her kan jeg fortælle er min 9. plads, og de har 300 ILO, og det er faktisk ret vildt. Kæmpe forskel fra de andre grupper. Jeg er nødt til at høre, tror du de lever af det? Altså, sidder de hver dag og spiller sammen fra 8 til 16? Nix. De er ikke på løn eller noget. Det tror jeg ikke på. Okay. Fordi hvis de... Jamen, du har selvfølgelig også ret i, at de har coach, og det bliver taget meget seriøst. Og, ja, det tror jeg nemlig, det gør. Og en 9. plads, synes jeg, er hårdt mod dem. Men altså, jeg ved ikke, om ILO'en er tæt på ved nogle af de andre hold. Fordi jeg tænker, de kan godt slå 2500 ILO-hold, dem her. Altså, det kan de jo godt. CS handler stadigvæk om at skyde folk. Ja. Så, jeg ved det ikke. Ja, det ved jeg heller ikke. Men der er bare noget med, altså for eksempel, når en efterskole skal møde et pigehold. Ja, ja. Og det har ikke skid med, at de er female. Det er egentlig bare primært deres average at gøre. Deres ILO. Det var det, jeg skulle til at sige. At når Ølgud møder et pigehold, så går troll i de der 15-årige drenge, og det er ikke godt. Men lad os tage den igennem her. Jeg tror ikke, det klarer det super godt. Det må jeg være enig om. Ducator e-sport har Yubei, Cubix, Larsen, Bur og De Kui. Jeg synes, uden at være... Bur, ja, det er den Bur. Jo, det er den Bur. Fra Diabolical? Diabolical fra Alive, ja. Hvorfor er han taget herned til? Ja. Jeg tror bare, han skal hygge sig. Kiggede de ham? Han livede, fordi han ikke havde tid, tror jeg. Nå, ja, ja. Jeg synes, Jube... Altså, nu er det ikke for at være efter nogen. Jeg har talt med Jube før, så jeg tror, det er okay, hvis jeg siger... Jeg synes, han står lidt, som om han fryser. Ja, det er rigtigt. Er det ikke rigtigt? Det kan også være, det var koldt. Hvad siger du om ILO på dem her? De er højt. Det er 2900. Okay. Raider. Fair nok. Jeg skal videre til at sidde hus med Sonic, som nok ligger på en 10. plads for dig, kan jeg hjælpe mig til. Ja, der er heller ikke line-up. Og de plejer at være pisse dårlige. Halsted hus, 10. plads, skulle de hedde. Lad os bare gå videre derfra. Så jeg har Perion Academy, som har Mac, Bice, Minken, Aimstock, og Snacky. Snakke? Aimstock. Han hedder jo faktisk Minke. Nej, Minke. Ja, ja, men det er det samme. Minke. M-Niche, så skulle du kalde ham M-Niche, ja. Hyperion, det er også endnu et godt hold på 2900 average. Altså, det er crazy. Okay. Det er
crazy. Altså, det er synd at ryge den her. Altså, alle de gode hold, det er lidt random. Ja, vi bliver saboteret af Dust 2. Karlslunde Esport Main, og det er Froggy, Senor, Sweezy, Stahl og Sound. Ja, jeg kender dem ikke, og de er 2900 average. Så det er min 10. Okay. plads, tror jeg. 2900 og 10. plads? Ja, de er 1900, undskyld. 1900, okay. Ja. Jeg tænker også lige, det er højt i nu. Okay. Ja, det er en god gruppe. Det er en god gruppe. UGC Academy, eller Academia, det er Ninja King, Kino, Præstegard, Professor og Patsy. Og igen, hvis I vil høre mere om Academia, så har vi snakket om i sidste episode. Hvor Akino var med, ja. Og hvor Akino var med, ja. Kom med det. 2800 average. Ja. Ja. Og jeg tror heller ikke helt, det kommer til at følge med. Jeg tror, at Ninja King kommer til at have en god sæson. Det ved jeg godt, at Akino ikke havde det sådan. Men det, jeg rater ham. Ja, det må vi se. Direkte oprykning ser fandme svært ud. Nok ikke direkte, men jeg håber, at de kan spille sig til en oprykning. Ja. Der er nogle ringe træder, de hold. Det er rigtigt. Så er vi Immortals, og det er Alpha, Donny, Slexa, Science og Bauer. Hvem er de her? Ja, Alpha kender jeg jo godt. Det er jo... han er ikke sige... Hvad laver han for Serbi? Han er sådan... Han laver alt muligt, mand. Han laver alt for Serbi, ja, nærmest. Præcis. Han laver alt muligt. Og han er deres højeste ilo med 3K, og resten de er 2200. Så de har average 2400 ilo. Så de er for rough. Ja, ja. De er for rough. For Alpha har ikke tid til at spille heller, så han kan jo ikke engang carry. Det ved jeg ikke. Måske. Team Brøndby Strand. Vinsus. Sins. Tech. Fused og NTB. Ja, de virker til, de har høj ILO også, umiddelbart. De ligger på en 2600-2700 ILO. Okay. Ja. Jeg tror også, det er et midterhold, det der. I den her division. Så... Ja, fuck, den er rough, den der, mand. Ja, den er sgu nederen at være havnet i, den her. Kenley. Nej, det er opgående mod Globe Rising. Kenley. Nuxi. Sebo. Dyrbær. Og marker. Og man kan ikke være Rising med en 28-årig. Det kan man altså ikke. Og så har de en Nuxi med 3800 ILO. Ja, og Nuxi er jo god. Han spillede jo for Sørby sidste sæson. Ja. Han er også god. De kommer til at gøre godt. Ja, det gør de. 2800 average. Ja. Ja. Og så har vi Ølgud Efterskole 3. Det er Debs. Det er Swave, Flæk, Pølsevognen og Snejken. Igen nogen, der skal overveje deres navn. Jeg synes, Pølsevognen er sejt. Ja, det er ret fedt. Det kan jeg godt lide. Han skal inspirere de andre også. Ja. Jamen, dem her har jeg også breaket mod. For nyligt. Ja. Der vandt vi også temmelig stort. Sådan. Også 20-21 runder. Det kører. Det kører. Men jeg synes, de har potentiale, det her hold. Så hvad har de ILO-mæssigt? Fordi jeg synes egentlig, de virker okay. 2600. Ja. Okay. Så hvad er... De fire højeste, hvad ILO har de? 29, 29, 28. Ja. 29, okay. 29, 28, 28. Det er jo lidt sindssygt. Det er vanvittigt. Der er jo ikke nogen af de andre, der var tæt på det. Slet ikke. Yeah. Det er sgu ærgerligt. Det er ked af, drenge, at de skal sidde og slås om de samme pladser til 3. liv, når der er nogen hold, der forstår gratis billetter. Men altså, man kan sige, hvis de hold, der så kommer op i 3. liv, de skal nok klare sig fint i 3. liv. Kontra nogle af de andre, der kommer til at ryge. Ja, dem her, ja, de andre, der rykker op, kommer til at ryge lige så hurtigt hjem igen. Det er jo rigtigt nok. Men det er bare, det kommer til at smadre nogle af de hold her. Ja, altså, det gør det jo. Ja. Så det er lavligt. Er det mig, der starter nu? Ja. Og hvem ser du, der var på 29? Jeg kender ikke nogen af dem her. Hyperion var højt. Ja. Og hvem var ellers rigtig højt? Ducator. Ja. Jeg tager Hyperion Academy som førstepladsen. UGC Academy er der. Min anden plads bliver Ducator. Min anden plads bliver Hyperion. Var det Karlslund, der havde 2900 average også? Hvad har de average? Nej, de havde 1900, det var fordi jeg sagde forkert. Åh, det var der sagde forkert.
Min tredje plads bliver... Op og klok. Ja. Op og katte, hum og klo. Jeg går med Ducato tredje. Min fjerde plads bliver UGC Academia. Min fjerde bliver op og klok. Min femte plads oh bliver... Hvad? Ølgod. Op og klok, oh my god. Du går med Ølgod 5, eller hvad? Ja, det tror jeg, det var. Ja. Jeg går med Brøndby Strand 5. Sjette plads Brøndby Strand. Sjette plads Ølgod. 20. plads. Okay. Var det ikke det? Var det nej, ikke det, med 6. den er god nok. Jeg går med 6. Ølgod. Ja. 7. Jeg tager Astralis Woman nu. Bare for de vibes. Okay. 7. Immortals. Så er vi Immortals. 8. så er vi Immortals. 8. Astralis. 9. Hvem er det, jeg mangler udover Halsted Hus? Karlslund. Ja. Så det bliver Halsted Hus. Ja, min 9. bliver Karlslund. Og så min 10. bliver Karlslund. 10. Halsted Hus. Godt nok. Så er vi videre for den. Det bliver et shit show. Den har jeg ikke nogen forventninger til. Nej, den er ikke... Jeg er ked af, at jeg Red Academy er lavet, men jeg prøver... Altså, både for det jinx, men også bare for at sige til dem, at de er nødt til at være realistiske, og en fjerdeplads er også godt i den der fjerde division. Ja, det er det. De regner med at gå direkte op. Det håber jeg selvfølgelig også, men den bliver svær, og alle kan vinde over alle i den der. Det bliver meget svært. Næsten. Ja. Lad os hoppe til den sidste gruppe for den her gang, Pose, og det passer også meget godt med, at vi ikke skal tage for meget af jeres tid mere snart. Jeg håber, I hygger jer. Det er også sådan lidt, vi skal også passe på ikke at burn out. Altså, det bliver lige lidt det her. Ja. Først er FC Tigers Talent, Det Grumme Græs, Dry Peak, EDL Esport, KTG Esport, Speed Performers, Subby Rising, Unsigned Puckers, Vulture og Vegas Esport. Ja. Nogle navne, der kommer tilbage igen. KTG har været der lidt, men EDL, de har været der ikke sidste sæson, var det der? Det tror jeg ikke, det ved jeg ikke. Nej. Nå. Hvis vi starter fra den anden af, så har vi FC Tigers Talent, og der er Ebbe, Vincero, Havn, Emil efter 8, og Unknown Assassin. Har vi Ido på den her division? Ja. Det bliver bare gættet i togen. Jeg tror, vi har Ido, men hvor fanden fik jeg den henne? skal det have været fra? Det ved jeg ikke, en af EDL-spillerne eller hvad? Nej, de gør ikke sådan noget. Det er ikke nogen, vi kender. Måske også en større byspiller. Alfa måske. I don't know. Hvor må jeg sige Sørby igen? Ja. Det kunne være Fraxi. Ja. Nå, jeg kan sgu ikke huske, hvem der har, men jeg kan, det er mig, der går først. Så det kan du lænde lidt over af. Ja, det er jo godt. Hvad siger du om det her, Ole? Jamen, det er min 9. plads. Jeg tror, de er bag. Ja, jeg kender dem ikke. Så det er super godt. Det går med græs, der er Mr. Bunny, Naito, Rambo, Tronix og Pingvin. Er Tronix kommet herover? Ja, det er han, ja. Nej, det i stedet ikke set. For Oliska. Ja, det er jo en svær erstatning. Tronix. Det er meget svær erstatning. Jeg synes, du er sød, men du er ikke Oliska. Du er ikke Oliska. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Ja. Men de kommer nok til at lægge fint nok så også. Ja, jeg har dem på en 5'er. Ja. Yeah. Så har vi en dry peak, og det er Topskadet og Kalo. Hvor er du hen med dem her? Det er sådan nogle højde, du gutter. Jeg aner det ikke, men jeg har ham på en tredje plads. Du skal ikke helt svare mig, hvorfor. Men vi tænker bare, hvis vi hedder Dry Peak, så må de kunne eller noget. Så Dry Peak'er de. Ja. Ja, det vinder det. Det vinder games. Ja, det vinder de på. Ja. EDL Esport. Rahauke. Rosin.dk. Og Fiers. Hvis man har en på holdet, hedder Rosin.dk. Hvis man har en på holdet Rosin.dk, så får man en 10. plads. Og så det skriver man efter en 10. plads. Ja, det er man. Også der, de det er sådan noget forening noget. Coach Icy Fish. Altså, glem det der. Ja, det er forholdene, jeg spiller det her. Der er ikke god nok for sig alligevel. Så der kommer man prøve at bygge ramper, jeg ved ikke hvad. Level 3 phase. Jeg ved ikke. Det bliver ikke godt. KTG Esport. Chrissy. Martos. Ben Doa. Kia Kom Hera.
og en TBA. Der er lidt nogle nye spillere på det hold her, men... De fik jo grindet sig op fra 5. div. Ja. Og jeg tror, de skal en tur ned igen. Det bliver i hvert fald svært at blive op. Ja. Ja, vi går videre derfra. Speed Performers. Dr. Box. Frisle. Popper. Funky. Og Skov. Prøv at se den her 4. div i forhold til den, vi lige har kigget på. Ja, den er fucking elendig, den her. Altså, det er jeg ked at sige, men den er virkelig dårlig. Og det er bare 5. divhold. Altså, Grum Græs var 5. divhold. KCG var 5. divhold. Voltshop var 5. divhold. Vikis har været 5. div. Edel er blevet 5. divhold. FC Tigers kom fra 5. div. Det er 6 hold, der inden for de sidste 2 sæsoner, i hvert fald, har været 5. div spillere. Det er jo 60% pose. Det er rystende. Det er rystende, og det er også en lortehold. Ja. Videre, ja. Måske. Det er vel vinderne, ja. Udefra. Ja. Så er vi Rising. Fraxy, Syborg, Gifty, King. Det er lige før, jeg tør at sige til dem, at hvis de ikke prækker resten af, til sæsonen er slut, så tror jeg stadigvæk, de vinder, uden at tabe en kamp. Ja. Ja, det er godt nok imponerende, hvor dårlig den her er. Det er det ked af Lukasen ikke. Det ville være rart at shuffle den her med B og B. Ja, det ville det virkelig. Det havde gjort noget godt. Det kunne lige så godt have været 5. div, det her. Ikke for noget. Det kunne det godt. Og så en pokkers, det er Sørensen. Riggs Official. Han er altså kendt. Ja, det er altså den ægte Riggs. Den rigtige Riggs. Og sejt. Tiger X. Kasposike. Og kald mig Pablo. Bare kald mig Pablo. Call me Pablo. Ja, det er endnu et... 24 år. Ja, det er det endnu et skadehold. Jamen, det er super godt. Ja. Så har vi Voltjør. Det er Blobber. Det er Søjtny. Mester Lund. Flaxi. Og Mugge. Jamen, dem tænker jeg, at vi i hvert fald ikke rykker ned. Ja, jeg har ham på min toer. Altså, det siger bare lidt om. Hold op. Ja. Hold op, ja. Ja, men det er jo nok rigtigt nok. Vigis, Chris As, Eriksen, Burlem, Flikster og Shiny. Chris As, har man set i min Twitch-chat en gang imellem. Jamen, det er også et af de bedre hold i den her division. Det er nok. Tænker så præg, umiddelbart. Ja, det er... Hvem har... Det hold op. Okay. Ja, det er... Det er sådan en mavepuster, man får at komme herned nogle gange, og ser på den ene division, og så siger, holy shit, hvor er de, altså, 2900 average alle sammen, og flere af dem kan blive op i 5. eller 3. div, når de kommer op, og så kommer man til det her, og det er fandme ikke for at være ond mod spillerne, og det kan godt være, at nogle af dem også er høje nok i ILO, men det lyder bare ikke det samme, som divisionen over War Astralis, og OKC, de er med. Nej, Baron og alle de andre gode. Ja, lige præcis. Yeah. Men i gang, det skal vi. Og tillykke til Serbi Rising med en flot førsteplads. Ja, en nem førsteplads, Serbi Rising. Ja, jeg går med Voltjør 2. Så tager jeg bare Vegas. Så går jeg med Dry Peak, fordi det lyder sejt. 3'er. Så går jeg med Voltjør. Vegas får en 4. Det gør det grumme græs for mig. Undesigned Pokkers, de får en 5, og jeg ved ikke hvorfor. Så får Dry Peak en 5 for mig. Grumme græs får en 6. plads. Hvem sagde du ligesom din sidste? Grumme Græs får en 6. plads. Inden det? Undesigned Pokkers. Ja, okay. Undesigned. Jeg siger sgu bare KCG. Speed Performers 7. Der tager jeg Undesigned Pokkers. KCG 8. 8. bliver Speed Performers. AOC 9. Ja, okay. Det siger vi også. Hvad er det, Tine? Edal Tine. Ja, Edal Tine. Hold. Holy shit. Nu slår jeg den her baglige fra. Det har været en skøn episode, og vi er blevet udfordret med navne som altid. Vi har predicted, og vi har været meget uenige ved de højere divisioner, hvor jeg vil våge påstå, at vi har mere viden, han har nede i færdiv, og vi er blevet overrasket igen over, hvordan at grupperne er så... Det er jo tilfældigt gået ud fra, hvordan Lukasen lige har taget dem. Måske er det noget... ILO godt, også. ILO-placering og sådan noget, ja. Jeg håber ikke, ILO har meget betydning, fordi... Men det er jo selvfølgelig sidste sæsons hold, han kan gå ud fra, så det er fandme svært at sige, jamen... Ja, hvordan bliver det? Ja.
Det er fandme Rob for 4. DUC blandt andet. Tillykke til 3. DUD. Nej, jo. Var det ikke 3. DUD, der også er skræmmende dårligt i forhold til de andre 3. DUD? Tænker du på i hvert fald Esbjerg Gæres gruppe? Ja, den er heller ikke så god. Nej, det var 3. DUD, tror jeg, med CC, ja. Og der står mindre. CC er dem der, ja. Ja, ja, det er ja. Også rigtigt. Ja, der er lidt... Anden DUD'en også. Anden DUD B kører også godt. Og Andy UE føler sig lidt snydt. Altså, I skal ikke føle jer snydt, I skal bare spille jeres gode CS, som I plejer at gøre jo selvfølgelig, og så kommer man jo der, hvor man fortjener at være. Fuck det, hvordan det går i de andre divisioner, det kan man jo ikke gøre noget for, eller noget vi, ved. Vi har været lidt med ud med riven den her gang, det føler jeg faktisk også er content. Ja, det føler vi har. Ikke? Og det håber vi også, I kan lide. Håber ikke, at I hader os for at lægge jer på en 7. plads eller sådan noget. Altså, det er fucking, det er jo tilfældigt, og vi gætter lige så meget, som vi... Vi gætter lige så meget forkert, altså, som vi gætter rigtigt. Ja. Det bliver en hyggelig sæson, og jeg glæder mig til at kigge tilbage på dem her, og fortælle mig selv igen, hvor meget jeg hader 4. division. Så er det ikke bare at sige tak, fordi I gad at se med, tak fordi I gad at lytte med, og så ses vi bare igen lige om lidt.